Altså, jeg vil jo gerne øh, være den første til at chokere øh, alle og sige, ja, jeg mener, at alt narkotika skal være lovligt. Øh, og det er en problematisk holdning at have, når man er politibetjent. Hvem har nogensinde sagt, at forbuddet reddede mig fra at, at, at ryge cannabis? Jo flere der er af mere kritiske mennesker, jo bedre, synes jeg. Hvis vi kunne være mere som Schweiz bare, så ville jeg også være glad. Så du mener, at som, hvis man som autodidakt, at man kan blive lige så god som en, der er uddannet inden for for eksempel historie? I de her fem år på universitetet, man kunne have brugt dem bedre til at opbygge en forretning, end man kunne bruge dem på at sidde og skrive om at opbygge en forretning. Jeg håber, at jeg bliver anholdt på Københavns Universitet, mens jeg sidder og har en eller anden matematikforelæsning i datalogi. Det, det synes jeg, det kunne være morsomt. Jeg kan huske, at jeg sammenlignede dig med, hvad hedder han, Paul Joseph Watson dengang. Ja, men det er der stadigvæk glad for, den øh, sammenligning. Han er vi er jo ikke helt en til en, og jeg ved ikke, om det siger overhovedet øh, øh, ved, hvem han er, men han er også sådan en polemisk politisk aktivist med sådan nogle ret højreorienterede, kulturelt højreorienterede holdninger. Så øh, han har også været, han har været rigtig, rigtig effektiv. Nok mere effektiv, end jeg nogensinde har været eller bliver. Jamen, jeg tror, det var min første, det var også altså min første indskyldelse for fire år siden. Jeg anede jo ikke sådan grundprincippet om, hvad du har gang i, eller hvad du lavede, så det var bare min første indskyldelse. Nå, jeg har set ham, der ja. I laver lidt af det samme agtige følge, den måde, jeg også snakkede på, så jeg, at det var lidt af samme retning. Ja, en altså, der sidder og taler ind i kamera om ting, ikke særlig mange mennesker er enige i, i hvert fald ikke på, <laughs> ikke, mainstream i hvert fald. Jamen også den der direkte måde at sige det på, det er også mere, det, det, det gjorde han, og det gjorde du også, så så jeg bare lige en, skal man sige, en sammenkobling med jer to. Ja, ja, fedt. Men, øh, men Lars, velkommen til, tilbage fra fængslet. <laughs> tak. Det er helt utroligt dejligt at være ude, og jeg tror ikke, at man forstår, hvor dejligt det er ikke at være i fængsel, før man har været i fængsel et stykke tid, fordi det er helt vildt Nice at være ude i friheden og kunne gøre, hvad man vil, med hvem man vil og tage, hvorhen man vil og alt sådan noget. Det er sindssygt dejligt. Og øh, Lars, du er jo tidligere politimand, så lytter man jo nok tænke hvordan er, hvordan er det der lige sket, ikke? Jamen, det er jo øh, en lang historie efterhånden. Den ja. starter jo sådan tilbage fra altså 2006, hvor jeg søger ind som politibetjent. Øhm som er ja, 25 år, jeg har lige været soldat og læste skibsofficer i, i Mersk og sådan noget, og så begyndte jeg så at kede mig som skibsofficer-studerende, og så tænkte jeg, at nu skal der ske noget andet, og mange af dem, jeg havde været soldater med, var kommet ind i politiet, så det ville jeg også. Så det, det kom jeg så og startede i 2006, og, der, og så noget af det, folk siger mest til mig, det er sådan, men hvorfor søger du ind i politiet, når du har det der mærkelige holdninger, du har ja, nu? jeg skulle lige tage spørge jer. Øh, og det havde jeg så ikke dengang. Det her er jo, øh, ved jeg ikke, 17-18 år siden, eller det øh, whatever det nu er. Øhm, jeg, jeg, havde jo ikke tænkt de her tanker, der dengang. Jeg var bare sådan en jeg var sådan en relativt almindelig fyr, og så tænkte jeg, nu skal jeg bare ind i øh, politiet. Hvad var det så tiltalende med politiet? Altså, hvad var det, der må være et eller andet fedt? Det var, jeg tror, det var to ting. Jeg tror, det var sådan en ting, sådan noget med at gå en pistol og køre hurtigt i bil. Øh, og så også Lidt det at hjælpe folk. Det er sådan 50-50 eller eller 40-60 eller et eller andet i hvert fald en fordeling mellem de to impulser, var sådan, der sådan var meningen at øh, min motivation for at komme i politiet. Og jeg var jo også udmærket, altså glad for det det meste af tiden, øhm, men begyndte så at udvikle sådan et øhm, nogle politiske holdninger, der sådan divergerede mere og mere fra hvad det øh, nok var forventeligt, af en politibetjent havde holdninger. Altså jeg begyndte jo at, øh, det første jeg gjorde, sådan det var at, at blive enig med mig selv om, at Danmarks Radios øh, medielicens, det var noget rigtig, det var noget rigtig lort. Mm. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvorfor man skulle tvinges til at betale for de der mennesker, der gik rundt ud på Amager og lavede nyheder og vinkler, som i hvert fald højorienterede mennesker var uenige i eller hvem som helst var uenig. Jeg mener ikke, at man kunne tvinge folk til at betale for medier. Altså, du tvinger heller ikke folk til at betale for dine medier. Ganske gratis. Ja, øh, øh, og det kan det er ikke sådan helt finde ud af. Øh, men det var sådan min første sag, kan man sige, hvor jeg sådan begyndte at sige, nej, er, der er noget galt her. Der er noget helt mm. galt. Og så begyndte jeg sådan at lave en Facebook-side, og den fik rigtig meget traction. Mens du var betjent. Mens jeg var betjent, ja. Det var sådan, mens jeg stadigvæk var på politiskole. Øh, 2009 eller sådan noget. Øh, og så øh, fandt jeg jo relativt hurtigt ud af, at jeg var god til at få opmærksomhed. Og specielt også fordi, at magthaverne og dem, altså dem med mange ressourcer, de var vildt dårlige til at håndtere mig, for de fik jo lukket min Facebook-side. Dan Danmarks Radio skrev til øh, Facebook, at de skulle lukke min side, og så gjorde de det. Og så sprang altså, det jo helt i luften. Altså, så kom der jo endnu flere ind på den her side, fordi hvad fanden kunne det? Åh, oh, det, det er lukker en civil borgers kritiske Facebook-side og sådan noget. Hvordan har de lige... Altså, magtmuligheder til at gå ind og lukke noget på Facebook. Altså Facebook og Danmarks Radio har ikke noget med hinanden at gøre på den måde, tænker jeg. Nej, men det var så vidt, jeg husker nu, det ved at være nogle år siden. Øh, så havde deres juridiske afdeling bare skrevet til øh, Facebook, at øh, det her, det, det, det skulle ikke have lov til at fortsætte. Og jeg havde ikke rigtig gjort noget lovligt, <tøk> sådan set. Andet end, jeg havde lidt saboteret deres øh, licensindbetalinger, øh, fordi jeg, jeg fortalte folk, hvordan de skulle undgå at betale licens. Og det har de så åbenbart bare overbevist Facebook om. Og Facebook var også relativt nyt dengang, så de har sikkert også været bange for at sige, når den her mediegigant i Danmark, finansieret af staten, siger, at vi skal lukke den her persons Facebook, så må vi hellere gøre det. Hvor over var det? Var det seks også? Eller? Ja, det er det ni eller ti, det her. Okay, ja. Øhm, og så sprang det jo helt i luften, og øh, der kom forskellige politikere ind over det, og sagde, at men det kunne ikke være rigtigt, og alle sådan nogle ting. Så jeg vandt egentlig rigtig meget på at, at lave de der stunts, så jeg lavede også sådan en en demonstration uden for DR-byen. Altså, jeg tror, vi var 100 mennesker eller sådan noget med skilte, og gik og ind igennem byen med politiskorte og alting, mens jeg var betjent, okay. øh, og demonstrerede imod medielicensen. Øhm, og så, så kørte det ligesom derfra, hvor jeg sådan tænkte, nå, jamen, frihed, det er jo egentlig meget fedt, og så, hvad har medielicens for eksempel at gøre med andre områder af samfundet? Altså, hvis jeg kan tvinge folk til at betale... Licens kan jeg så tvinge folk til at give mig deres cannabis, for eksempel. Det mente jeg så, nej, der er nok en sammenhæng her. Mm. Og så gik det over i, i det, som øh, gav mig tilnavnet øh, hash -lars. Ja. Selv, Selvom jeg, er, jeg er nærmest kunne råde at en håndfuld gange. Jeg kan ikke, bryder mig ikke særlig meget om det. Mm. Øh, men jeg fandt ud af, at jeg mente, at narkotika skulle være lovligt. Øh, og det er en problematisk holdning at have, når man er politibetjent. Øh, specielt når man siger, at man ikke med samvittighed kan... Havde din altså politidirektør ikke, hvad skal man sige, allerede der med din licenskamp, havde han ikke været inde og, hvad skal man sige, stikke lidt til dig der? Nej, faktisk ikke. Altså, Nå. det må man sige til politiets ros dengang, at jeg fik egentlig sådan, altså det der licens, jeg var egentlig op at sige til ledelsen, sådan at sige, ja, det kan godt være, at der sådan bliver sådan noget pressevrøv eller sådan noget, og sagde, ja, ja, det er fint. Altså, det var de sådan set relativt <tøk> ligeglade med den sag. Men så først, da jeg sagde, at øh, jeg fandt ud af, at jeg ikke mente, at narkotika skulle være øh, ulovligt, og øh, altså, man skal ikke skulle visitere folk efter det. Mm. Øhm, så blev det selvfølgelig ret nysgerrig efter, hvad det var, fordi det havde noget at gøre med mit arbejde i forhold til, om jeg øh, passede mit arbejde godt nok. Så man, man ikke, hvis man er politibetjent, så må man ikke have hvad skal man sige, andre holdninger i sin fritid, end hvad politiet mener, eller hvordan loven skulle sammen? det, det er faktisk et godt spørgsmål, fordi der var jo andre, der også sagde, nogle ting, der sådan lænede sig en lille bit smule op af det, jeg har sagt. Der var en, der hedder Dan Bjergård. Han, er, han arbejder som journalist på øh, øh, BT nu, tror jeg, deres kriminalredaktion. Han var ude at sige, at nah, det her bandekriminalitet, det havde nok lidt at gøre med, at øh, cannabis var ulovligt. Og han sagde ikke, at han ville ikke ville, gøre, han, ville ikke ville håndhæve det. Han sagde ikke, at han ville gøre noget ulovligt, eller ikke passe sit arbejde. Men han blev alligevel fjernet fra gaden mm. til et skrivebordsarbejde. Så man kan nok godt sige nogle ting, men øh, politiet har også en ret stærk holdning til, at folk, der mener noget radikalt anderledes, de, de kommer i hvert fald ikke først til fad, når det gælder om at gøre de ting, de gerne vil. Altså Det er nok ikke dem, der bliver forfremmet først og kommer de spændende steder hen og sådan nogle ting. Ja. Det er spændende altså det der med, at du går fra først og ligesom være den her uh, licens mod, uh, modstander til lige, lige pludselig, at så går det over i narkotika. Men er det så alt narkotika et, et eller andet sted? Ja, altså Nej. jeg vil jo gerne øh, være den første til at chokere øh, alle og sige, ja, jeg mener, at alt narkotika skal være lovligt. Altså heroin, krokodil, øh, amfetamin, alt skal være øh, lovligt. Og sagde du også det dengang, at du så, hvad skal man sige, begyndte med det her, da du stadig var betjent, at det var alt? Ja, Eller kun hash? Øhm, jeg tror faktisk, jeg sagde, at jeg mente, at alt burde være øh, legaliseret. Men det var jo mest hash, vi havde med at gøre, fordi... Jeg var politibetjent på station Amager, øh, og det er jo der, Christiania ligger, altså ude på Amager, og det er jo sådan det der ja, derude, det er jo det, politiet har kæmpet med i 40-50 år, og øh, cannabis har vundet for lang tid siden, så, øh, ja. så det var nok mest det, det egentlig øh, det gik på. Men jeg mener, at alt burde være lovligt, fordi Ik ikke på grund af, at jeg mener, det er godt eller sundt, eller det er øh, opbyggeligt for dig nødvendigvis, jeg mener bare, at du er et voksen menneske, jeg har ikke nogen ret til, som som betjent eller som civilperson, at bestemme, om du skal drikke vand, eller du skal drikke Pepsi Max, eller du skal, du skal tage heroin, eller hvad du nu skal. Fordi jeg mener, at forbuddet er meget mere skadeligt, end stofferne er. Altså det farlige ved stoffer, meget, meget langt hen ad vejen, det er, at det er ulovligt, det er ikke, at stofferne er farlige. stofferne kan også være farlige, men det, at man kan ende overvist i fængsel for noget, der egentlig er offerløst, det synes jeg er langt mere farligt og samfundsskadeligt, end at... Hmm. Nogen bruger stoffer, som de alligevel vil bruge. Altså, hvem, hvem har nogensinde sagt, at forbuddet reddet mig fra at, at, at ryge cannabis? Altså, jeg, jeg har ikke mødt den person endnu, tror jeg. Nej. Og hvad, hvad, hvad sker der så? Altså, på det her tidspunkt, så er du ligesom frihedskæmper for cannabis. Øh, men der har du ikke de her holdninger med, at alle stoffer ligesom skal legaliseres. Jeg er ikke blevet fordi... sådan en anarkist endnu, nej. nej. Der er, hvornår, hvornår begynder det så at, altså, at få konsekvenser for din politikarriere, det her? gør det meget hurtigt, efter jeg laver et indlæg på øh, jeg tror det er den blog, der dengang hedder 24-7, altså sådan en online-avis egentlig drevet af nuværende folketingsmedlem Ole Birk Olsen. Øhm, der skriver det at jeg ikke vil håndhæve can øh, cannabisforbuddet eller narkotikaforbuddet mere. Der bliver kaldt til samtale op øh, de høje, dem med rigtig mange stjerner på skulderen, ja. og så øh, ved, jeg ved jo godt, altså, at hvor det vil ende henne, så jeg har bare taget min opsigelse med, og så spørger jeg, kan det her ikke kort øh, samtalen rigtig meget, og så lægger jeg opsigelsen på, øh, på bordet, og så siger det så, ja, det kan godt forkorte vores samtale rigtig meget, så øh, kan du have det godt, ja, ja, tak lige måde, hej, og så var det det. Okay. Ja. Det er alligevel ret altså, så du havde allerede forudset, at du kan nok ikke fortsætte som politibetjent, altså, hvis du har de her holdninger. Ja, yeah. Ja, ja, helt sikkert. Der er ikke noget... Altså, måske er der nogen, der gør noget på deres arbejde, som overrasker mig og siger, hvad? Bliver jeg fyret? Eller øh, kom, for får det konsekvenser? Det har aldrig overrasket mig. Jeg synes altid, jeg har gået ind i det med åbne øjne og sagt, ja, der, der kan ske x, y og z. Heller ikke med det fængsel, jeg lige har været i. Det er jo heller ikke noget, jeg er blevet overrasket over. Det er jo noget, jeg har gået ind i med, med åbne øjne. Så, øhm, så, så jeg har hele tiden vidst, at det ville kunne ende nogle steder, der ikke var nødvendigvis sådan morsom for mig, men det har så altså gjort det alligevel. Jeg husker et interview med dig, øh, jeg kan ikke huske, om det er Godmorgen Danmark, eller hvad det er, hvor du ligesom bliver interviewet omkring det her, og ligesom laver din snak om, at du synes netop, at cannabis skal lovliggøres, så du har ikke tænkt dig at hånd... jeg, ved, jeg ved, ikke, om du siger, at du, har, at du ikke har tænkt dig at håndhæve det i det interview. Ja. Men på det tidspunkt, der er du stadig betjent også. Ja, jeg kan godt huske det. Det er, det er, ja, 2010, tror jeg, og det er inde hos øh, Mikkel B. Ham der med øh, ja. øh, kurs med fjerne kyster. Øh, og det var egentlig min første sådan store altså nationale medieoptræden, og jeg var sådan rimelig nervøs. Øh. har du ikke gjort dig nogle overvejelser inden, altså hvad det her kan have konsekvenser, det må du da virkelig tænke på? Jo, det, det gjorde jeg, og jeg, vidste godt, at når jeg først, altså man først sidder i morgenhyderne, og så siger, at øh, man bare mener, at det hele skal legaliseres, og at forbuddet er et større problem end stofferne er, og så, altså, så ved man godt, at man ikke øh, er uniformeret særlig meget længere. Så jeg blev også altså, ret hurtigt hentet. Øhm, jeg kan huske mine sidste, mine sidste minutter i uniform. Det er en eller anden bevogtningsopgave ved mm. Københavns Byret, hvor jeg bare sådan, jeg står på et eller andet hjørne og bare krydder røv og laver ingenting. En eller anden sag, der skulle bevogtes. Og så kommer der en af politiets ledere i bil, og så siger han, Nej, Lars, du skal lige med her og sådan noget. Ja, okay. Øh, og så øh, fra det sekund af, har jeg ikke været sådan på gaden siden, fordi hmm. at man bare har, man har siddet og holdt nogle møder om det, og tænkt, hvad skal vi gøre? Okay, han skal i hvert fald ikke have nogen udadvendte opgaver, efter han har gjort de her ting, eller meldt de her ting ud. Så det var et ret hurtigt forløb ud af politiet, så jeg var der jo kun i, i fire års tid, eller sådan noget, fra vinteren 6 til sommeren 10. Ja. Rimelig kort forløb, vil jeg sige. Er det så der efterfølgende, at din, hvad skal man sige, øh, rejse med, med anarkisme og så videre for alvor begynder. Altså jeg tænker, at for hvad du siger til mig nu, så tænker jeg ikke rigtigt, at du allerede på det tidspunkt er kommet ind i de her filosofiske baner 100% med anarkisme endnu. Jamen, det er helt rigtigt. Øhm, der, der, havde jeg bare sådan tænkt et par tanker, hvor jeg tænkte, at det her er rigtigt? Er det i orden at tvinge folk til at betale for medier? Nej. Er det i orden at tvinge folk til at ikke at tage whatever? Nej. Og så tænker jeg, er der et eller andet helt bagvedliggende princip? Er der sådan, er der en eller anden grundlæggende bagvedliggende, der gør, at de her ting er gyldige og gældende. Og så fandt jeg så ud af, at det var der. Og så begyndte jeg bare sådan at leve det, det, det vilde liv som anarkokapitalistisk altså, øh, øh, aktivist. Blandt andet ved at sælge cannabis inde på justitsminister Morten Bødskovs. Det var ham, der var justitsminister på det tidspunkt. Ind på hans Facebook-side, okay. der brugte hans kommentarspor til at sælge 20 cannabis cigaretter øhm, øh, til 20 kroner stykket. Ja. Altså, langt under, jeg altså, tabte jo penge på det hele ikke. Jo. Men uh, bare som sådan statement. Øhm, og det, det fik vildt meget opmærksomhed. Bare mig og min computer, og så min vilje til at ja, ofre mig selv på en måde, kan man sige. Mm. Så jeg fik ret hurtigt blod på tanden. Og jeg havde jo ikke, hvis jeg havde været far til fire og jeg haft et, øh, et flot hus, jeg skulle betale terminer på og sådan noget, mm. så havde det jo været knap så nemt at gå den vej, men jeg havde ingen forpligtelser. Nej. Så det var sådan relativt nemt at udleve sine øh, jeg sige, drømme, men i hvert fald sine principper. Ja. Hvordan, hvordan tjente du så til føden og fik det hele til at køre rundt, hvis du gjorde lidt ting også? Jeg var lidt sideløbende vagt og dørmand og sådan noget. Øh, det havde jeg også været før. Og havde også... ingen problemer med... Nej, jeg, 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 jeg kender jo... det var G4S, jeg var vagt hos, efter jeg blev... Jeg sagde op for politiet. Øh, det var i receptionen ude i tv2 news faktisk, og som nattevagt. Og det var sjovt nok også en tidligere betjent, der havde, altså der var receptionschef. Øh, mm. Og de, de var glade nok for mig og alting. Men øh, G4S, de synes altså bare ikke, at jeg skulle arbejde for dem efter det der med Morten Bødskov og cannabis-cigaretterne. Så der blev jeg også øh, fyret fra. Øhm, og så, så har jeg været dørmand i nogle år øhm, på en, en stille og rolig cocktailbar. Øhm, I øvrigt med en ejer, der elsker Iron Rand jeg ved ikke, om du ved, hvem Iron Rand er. Hun er sådan en, ja, en liberalistisk filosof, kontroversiel figur. Øhm, øh, så, så, mig og ham, Iron, der, vi, vi kom godt ud af det med hinanden, også rent filosofisk. Mm. Så han synes bare, det var fedt, at, øh, at jeg arbejdede der. Ja. Øhm, og, ja. Var det ikke en hård tid? Altså, sådan, altså du nogen, nogensinde på, om du sådan har gjort det rigtige? Ja, jeg har aldrig haft sådan den helt store... Altså, det der moment, hvor man tænker, fuck, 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 det skulle jeg aldrig have gjort. Ej, det har jeg faktisk aldrig haft. Nej. Æm, jeg tror, det her måske er bare noget personlighedsmæssigt, at nogle mennesker kan godt komme til at fortryde meget, og bare sådan tænke tilbage, ej, hvorfor fik jeg ikke nogen børn? Eller, hvorfor fik jeg aldrig børn? Eller, hvorfor tog jeg det job, og hvorfor tog jeg ikke et andet job? Det er bare sådan, ah, det har aldrig rigtig. Altså, mm. på den måde vender jeg ikke sådan tankerne ind af og så sidder og fortryder alt muligt. Så øhm, det, det er meget heldigt for mig, tror jeg, at jeg ikke har det på den måde. Altså, ellers så kunne jeg blive sindssyg, tror jeg. Hvordan går vi så, altså fra at du ligesom er dørmand og laver det her aktivisme og skriver på øh, Morten Bødesgaards Facebook-side, til at du lige pludselig fast forward en masse år senere kommer i fængsel? Og bliver dømt og skal øhm, i fængsel. Det er, der det, er, har, det er jeg lidt nysgerrig på. Ja, men der har været sådan øh, tilløb til det. Jeg er blevet dømt før, også til fængsel før, og bare, øh, øh, bare betinget. Og nu kan jeg nærmest ikke huske alle de ting, der har været, men jeg har jo overtrådt altså, den såkaldte racisme-paragraf, øh, jeg har sagt, at både muslimske og buddhistiske og alle mulige slags religioner er nogle forfærdelige mennesker. Og det er ulovligt. Det må man ikke. Og det synes jeg også er en fejl. Så det blev jeg også dømt for. Hvad mente du så det, eller var det bare et statement? Jeg har, jeg har nogle meninger om muslimsk indvandring til Danmark. Men på det tidspunkt var det egentlig mest et statement, der bare sådan siger, hvorfor må man ikke sige det her? Altså, hvorfor må jeg ikke sige, at katolikker er nogle idioter? fordi de er katolikker. Altså, selvfølgelig må man da sige det, og folk, folk må også sige mod mig, eller til mig, at hvide mænd, de er, de er nogle spasser, de lugter, og de, de, slår deres, de slår deres børn og hunde og sådan noget. Altså, selvfølgelig må de sige det. Altså, man må da gerne lyve på den måde. Så det var, det var sådan din første, hvad skal man sige, uh, dom, og det var betinget. Det tror jeg faktisk nærmest, det var. Det var sådan 266b, altså den der såkaldte racisme skråstræk krænkelsesparagraf tilbage i 13 eller sådan noget, 2013. Mm. Um, og en betinget dom er jo ikke en dom i virkeligheden, det er bare sådan, Nå ja, okay, du skal ikke gøre det igen inden for et år, så sker der ingenting. Øhm, men det, jeg lige har været i fængsel for, det var øh, også noget, der læner sig op af mine principper. Altså, du er jo en, øh, en ivrig bilist, så du har sikkert også lagt mærke til de her hvide kameraer, der er oppe under motorvejsbroerne og ved færgelejre og grænseovergange og sådan noget. Det er kommet flere og flere af dem. Ja, der er rigtig mange efterhånden. Øh, det er skræmmende i sig selv, men det kan vi måske øh, komme ind på, men... De kameraer, det hedder ANPG-systemet, altså automatisk nummerpladegenkendelse, og det er Rigspolitiet, der har sat dem op for, at ja, i starten var det sådan noget med, at øh, de vil gerne forhindre løndumping på danske veje, altså for at de kunne se, om udenlandske chauffører kører i et vis kørselsmønster og sådan nogle ting. Og så er der også blevet solgt som, at, hvilket måske giver mening, hvis man ser det fra den vinkel, at øh, fordi at kriminaliteten i Danmark var stigende, Øhm, så måtte man hellere holde lidt øje med det hele. Øhm, og så blev det så til, at nu holder man så øje med alle, der kører på danske veje. Man øh, altså, filmer deres bil, nummerpladen, ses. man kan se, hvilken bil det er, og i nogle tilfælde kan man faktisk også se ind i bilen og se, hvem der sidder der. Hmm. Øhm, og det er så alle, ikke kun mennesker, man mistænker for forbrydelser, man gør det her mod. De kameraer er jeg dømt for at medvirke til at ødelægge, fordi jeg har udlået. Bitcoin-dosør okay. til folk, der ødelagde de her anlæg, og i, i tre tilfælde, hvis nok, er dømt for at have udbetalt øh, øh, dosør mm. til, øh, til folk, der har ødelagt de her masseovervågningskameraer. Så der var nogen, der faktisk øh, ødelagde de her øh, ja. systemer. Ja. Øh, og så altså havde de så beviser i retten for, at du rent faktisk har givet dem de bitcoins der? Nej, det havde de faktisk ikke. De havde meget meget tynde beviser. Ulempen ved at være aktivist, det er jo, at man skriver alt offentligt. Altså, der er ikke nogen mening med at være aktivist, hvis man sådan holder det helt hemmeligt. Så jeg har jo skrevet, at sådan og sådan og sådan, jeg udlover sådan og sådan, og så har de bare set, når der bliver ødelagt nogen, og den her fyr har sagt, at han vil give dosør, så siger vi bare, at han har medvirket til det. Og det blev jeg så dømt ni måneder for i 2020. Ja. Ja. Øhm, og det er så lige det, jeg lige er kommet ud for, for hvad det er der hoveddag, Mark. Det er øh, onsdag i dag. Okay, så er jeg kommet ud for øh, godt 14 dage siden. Ja. Fra de 9 måneder der. Okay. Og det er, men det er jo ikke kun øh, lige præcis det her NPG. Der var også nogle andre sager, så vidt jeg ved. Der var også, øh, der var også samme sag, som du har været, eller samme slags sag, som du har været sigtet i. Altså den her 119A-respektpakke. Ja. Paragraferne, hvor øh, at, øh, statsmagten har er gjort. Det er jo lovligt at gøre meget, meget milde ting imod øh, statens ansatte. Altså hvis man siger, at en navngiven betjent er en, øh, en tosse, en idiot, en færdselsnazist, eller jeg finder bare på ting ud af den blå luft, øh, og for eksempel viser et billede af vedkommende, så kan man blive dømt for at chikanere øh, politiet. Øh, og det er jo åbenbart relativt nemt at blive. Ikke så nemt som øh, du, blev, du blev frikendt i to instanser, men de prøvede dog alligevel at flytte grænserne for, hvad man kunne. Øh, og det er jeg også dømt for lignende ting af. Blandt andet en, en, øh, en anklager i Københavns politis anklæ, altså i anklagemyndigheden i København, der har været med til at dømme en person for at købe en bil for kontanter over øh, kontantgrænsen, som dengang var 50.000 kroner. Hmm. Nu er den jo 15.000 kroner. Den bliver sådan, det er sjovt nok, den dykker hele tiden. Ja. Nu kommer man i gang. kunne man købe en bil for kontantgrænsen, nu kan man ikke engang købe en elcykel. Øh, men ham er jeg dømt for at sige eller for at publicere øh, et billede og en adresse øh, på, og så sige, at øh, hey, nu ved I, hvor ham her bor, ham der egentlig forfølger folk, der handler fredeligt med hinanden, fordi jeg kan ikke mm. se, hvorfor staten eller nogen som helst andre har ret til at sige til dig som bilforhandler, at, øh, at du ikke må købe eller sælge en bil for et kontantbeløb. Hvorfor? Det er jo kontanter, der er til for at blive brugt, men deres rationale er jo selvfølgelig, de kan ikke følge med i helt, hvad der sker med kontanter, øh, og de vil gerne have en masse kontrol med folks økonomi, så de begynder at slå ned på, at folk de handler med hinanden med kontanter. Og den slags har jeg så publiceret øh, navne og adresser på folk, der har været med til at dømme de her mennesker for at gøre ting, jeg ikke mener er forkert på nogen som helst måde. Så. Hvorfor lige ham betjenten? Hvad, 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 hvad du siger, han har gjort? Jamen han, han har været anklager i sagen, han var jurist i sagen, han stod for at, altså, at køre sagen i retten. Mm. Øhm, og, og jeg mener jo, han har begået en forbrydelse mod de her stakkels mennesker, der ikke har gjort noget forkert. Ja, de har brudt loven, en forkert lov. Øhm, men jeg synes, det er fair nok at fortælle den brede offentlighed, at der er nogle mennesker i statsmagten og hos magthaverne, der opfører sig meget, meget dårligt. Mm. Øh, jeg er blandt andet også øh, tiltalt for, at offentliggøre gør øh, navn og billede på en betjent, der, der er ved at slå en telefon ud af hånden på en anden, altså, mm. der, fordi han filmer ham, ham her øh, øh, personen. Øh, og det er så ikke betjenten, der blev sigtet for noget i forhold til den sag. Det er mig som egentlig journalist, der blev sigtet for at offentliggøre hans navn og billede og, og sige, hey, det her, det er altså det er ulovligt for politiet at gøre. Øh, og så Ja, og det kan politiet ikke lide. De, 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 de er blevet mere og mere tyndhudet og fintfølende i forhold til, at folk de, de kritiserer dem. Øhm, så det er sådan en potpourri af ting, den der dom, jeg lige har siddet. Men mest øh, af en begivenlægs, der ikke virkede mere. Og så også nogle øh, både narkobetjente og øh, en offentlig anklager, der har øh, forfulgt folk for offerløse forbrydelser. Dem har jeg gjort navn og billede på og den slags ting. Så det er det, jeg har siddet og kugle i isolation for ind i måneder. Nu prøver jeg lige at sådan, agere og øh, spørge for nogen, der sidder derude, øh, fordi der er nok mange, der vil sidde derude og sige, jamen passer han egentlig ikke bare sit arbejde, og er han egentlig ikke uskyldig, at du går efter en uskyldig person, på en eller anden måde, fordi han egentlig bare passer sit arbejde, han bliver ja. betalt for? Ja, øhm, jo, men det er en meget almindelig indvending, det der med, at jeg passer bare mit arbejde, eller den her person passede bare sit arbejde, og der er også mange, der sådan har skrevet eller sagt til mig, at ah, men jeg var enig med dig lige indtil du sagde det her, fordi det kan man da ikke, fordi han passer bare sit arbejde. Men det mener jeg ikke er en øh, en gyldig undskyldning, fordi man er altid moralsk ansvarlig i sit eget liv i forhold til, hvad man gør mod andre mennesker. Og lad os nu sige, at øh, du ansatte mig til at, det ved jeg ikke, at, øh, at tage op af gamle damers punge her i Aalborg, øh, og så gjorde jeg det, og så gik jeg 22 år op og gamle lamers og det gik fint der alt sådan noget. Og så var der nogen, der gjorde noget mod mig, og så sagde jeg, jamen jeg passer bare mit arbejde. Det er Mark, der sagde, at jeg skulle. Jeg kan overhovedet ikke gøre for det. Øhm, det mener jeg ikke er en valid undskyldning. Heller ikke, selvom det er en lov, der er valgt igennem Folketinget, der er, og der er mennesker, der er stemt på politikerne. Jeg mener ikke, at, jeg mener ikke, at man kan lave om på rigtigt og forkert igennem lovgivning lige meget hvor mange der er, om der så er alle mennesker i hele verden, der synes, at Mark Tange, han skal voldtages hele dagen, så er du stadig ret sikker at blive voldtaget. Hvem bestemmer, hvad der er rigtigt og forkert? Hvis man er retspositivist, altså hvis man er den slags menneske, som min kritiker typisk er, så mener man jo, at det er lovgiver, der bestemmer, hvad der er rigtigt og forkert. Jeg mener, det er nogle øh, bagvedliggende principper, altså sådan noget som selvejerskab, øh, ejendomsret, respekten for liv og ejendom, jeg mener, der er nogle helt grundlæggende filosofiske antagelser, der bestemmer, hvad der er rigtigt mm. og forkert. Og så kan man være uenig med det, og det, øh, det kan man også lave et godt argument for at være uenig med. Men jeg synes, at det er en meget bedre løsning og en meget mere logisk løsning at sige, jeg har tænkt mig til det, og nu hører mig argumentere for det, end at sige, ja, det står i loven. Det var sådan. Jamen, der kan stå hvad som helst i loven. Hvis man ser på verdenshistorien, så har der stået hvad som helst i loven. Slaveri har været øh, lovligt og, og øh, piske slaverne, der løb væk, eller ikke arbejdet hårdt nok, har været øh, lovligt, at øh, at begå herværk mod jødiske forretningsfolks forretninger i Berlin har været lovligt. Altså, masser af ting har igennem verdenshistorien været lovligt. Så hvis man først begynder at bruge loven som sin målestok for øh, rigtigt og forkert, så, så kan man meget hurtigt ende nogle rigtig grimme steder. Hmm. Men det er mere det der med, at lige præcis, at din filosofi skulle være nødvendigvis være den rigtige for så mange mennesker. Det, det er lidt det, jeg prøver at føle, hvor at, ja. at du føler, at du, har, at du moralsk skal gøre de her ting. Det er jo nødvendigvis ikke sådan, at alle andre de tænker, at din filosofi er den korrekte. Nej, altså, og så må vi diskutere det. Altså, ja. Og det kan godt være, lad os sige, at jeg tager fejl. Jeg tror hmm. det ikke, men lad os bare sige, at jeg, jeg, gør. Så vil jeg hellere have sådan en decentral filosofi, hvor du egentlig Ja, du følger loven, men du tænker over det. Altså, jeg vil hellere have en masse mennesker, der egentlig er ret sådan, autonome, ikke forstået på den der søren autonome måde, men som tager personligt stilling til, hvad der er rigtig forkert, end jeg vil have en masse mennesker, der bare klapper hele sammen og siger, ja, det synes vi skal, gø vi skal gøre. Fordi hvis det den er den her centraliserede lovgivningsmoral, som alle mennesker bare siger, ja, men så gør vi det, fordi politikerne siger, at vi skal, og vi har jo selv valgt dem, <høj> <øm>, så kan der opstå et meget større katastrofer, og folkemord og alle mulige grimme ting, end hvis alle mennesker egentlig er ret kritiske og tænker, det, det synes jeg ikke er en god del her. Mm. Så jeg vil, jeg vil hellere have den her decentraliserede moral, hvor folk som mig gakker lidt ud og så siger, nej, det, det gør jeg ikke det her, eller nu gør jeg noget andet. Øh, det tror jeg er meget mindre farligt, end at folk er utroligt lovlydige, fordi lovgiverne er ikke altid gode. De kan sagtens vise sig at være nogle bøller, jeg vil gerne prøve at stille et, et lidt andet eksempel op, øh, så jeg tror, det er lidt nemmere sig til, fordi jeg vil altså kategorisere dig lidt som frihedsaktivist. Og det, øh... det har jeg også kaldt min hjemmeside engang, ja. så ja, det er jo ikke nok. <laughs> ja, frihedsaktivist. Så er det jo, jeg har set, du også har reageret på dem, der er jo de her øh, klimaaktivister så. Ja. Så lad os sige, de har jo også en form for filosofi, de her klimaaktivister. <hums> ja. De mener jo nok, at øh, industrialiseringen og, og alt det her, den måde, vi smadrer øh, planeten på, kapitalisme, forbrugssamfund det skal stoppes, vi skal stoppe med at spise kød og slagte dyr osv., det mener at de jo dybest set er rigtigt, og hvis de ikke gør det, så er der 7 milliarder mennesker, der potentielt dør, og kloden går under. Så de føler jo også, når de her klimaaktivister går ud og blokerer motorveje, blokerer en McDonald's, eller går ud på slagtersteder og saboterer deres arbejde, så mener de jo også, at de gør the greater good for, for samfundet. De mener også, at deres filosofi er korrekt. Så hvordan, de mener, de er korrekt, du mener, du er korrekt. Hvordan finder ja. vi så et midterpunkt på, hvordan man løser de her ting? Øhm, jeg mener, jeg er ikke sådan specielt enig med klimaaktivisternes dagsorden. Altså, jeg kan godt lide at passe på... Øh, altså, jeg smider ikke skrald på gaden, og... Øh, jeg udleder vel heller ikke sådan mere end så mange andre i forhold til, at jeg bor et meget lille sted og kører i en ret beskeden bil og sådan noget. Dog ikke en elbil, ligesom nogle andre gør. Øh, men jeg vil heller have, at de egentlig agerer på deres holdninger, som jeg ikke er uenig med, end at de bare alle fuldt med, hvad øh, hvad og Mette Frederiksen sagde. Så øhm, måden, man så kan leve sammen på, altså det må vi finde ud af, og det er det, privat ejendomsret er skide godt til. Øhm, mm. Men selvfølgelig er der nogle øh, udfordringer, sådan noget med, at hvis det nu er rigtigt, at menneskeskabt, øh, at, at opvarmningen og klimaforandringerne er meget, meget menneskeskabt, lad os bare sige, at de er det, mm. Øhm, så er der helt sikkert øh, nogle problemer, man kan tage op i forhold til, hvordan man skal leve over for hinanden. Fordi så kan jeg, bare ikke udlede, så kan jeg jo ikke udlede alt det, jeg har lyst til, og sige, det er min ret på min egen dom. Øhm, fordi så ødelægger jeg det for nogle andre, og øh, oversvømmer Maldiverne eller hvad fanden, øh, der, der nu sker. Så de, de har da nogle valide pointer på nogle måder, mm. men jeg vil hellere <laughs> leve med dem, som de er, end jeg vil have dem til at falde til patten og, øh, og blive sådan nogle standard socialdemokrater, der gør, hvad der bliver sagt. Jeg synes, det er meget mere sundt, at der er nogle mennesker, der handler på deres altså, moralske kompas, end de, end de ikke gør det. Så du respekterer egentlig de her øh, klimaaktivister mere end folk, der bare er totalt lovlydige og bare gør, hvad der bliver sagt. Ja, jeg, jeg tror, jeg, ja, det tror jeg godt, du kan sige, at altså, herre og fru kalder dem hakebøf. De ser alligevel ikke det her, så de bliver ikke øh, de bliver ikke sure. Men... Det, dem har jeg mindre respekt for, ja, end folk, der i, i virkeligheden udlever nogle ting, som jeg synes er relativt garkede. Øh, fordi jeg synes, at herre og fru Hagebøf i virkeligheden, i stort tal, er meget farligere end de der mennesker, der gør nogle lidt gærkede ting. Øhm, og så kan, det, så kan de garkede ting jo selvfølgelig godt være helt sindssyge, og altså, lad os sige, at jeg mente, at man skulle spise man skulle spise børn til aftensmad, ikke? og det var, bare, det var bare det, jeg synes var helt moralsk rigtigt. Det vil ikke være så godt, men så skulle man jo helst bekæmpe mig. Øh, og mennesker, der mener det, de ville nok gøre det alligevel lige meget, hvad lovgivende siger. Altså, der findes jo trods alt kriminalitet, selvom, altså, selvom der findes lov. Hvem er, hvis du lige skal sætte nogle ord på, herre og fru Hackebøf? Hvad, hvad, hvad klassificerer så en typisk herre og fru hakkebøf? Øh, Ja, jeg bruger det sådan lidt nedsættende, om folk, der ikke rigtig tænker over ting. Mm. Altså, det er, jo, det er jo egentlig uskadelige mennesker, men uh, lad os sige, ude i ja, provinsen i alle steder, også København og store byer og sådan noget. Mennesker, der aldrig rigtig tænker en selvstændig tanke, men bare sådan går med på ting, fordi at de synes, det er, oh, jamen, det er da også så godt, og mennesker, der bare sådan tænker, ej, Mette Frederiksen, hun er altså bare god, fordi hun bestemmer sådan lidt over mig, og det kan jeg faktisk godt lide, fordi øh, så behøver jeg ikke at tænke nogle tanker selv. Øh, det er nok den slags uselvstændige, sådan lidt jeg kalder dem også droner nogle gange, altså bare sådan en robot, der bare sådan flyver der Man kan går også en NPC, ja. Ja, NPC, ja. ja. Sådan nogle mennesker, der, øh, der gør, hvad de skal, tjener deres penge, betaler deres skat, følger loven, og som jeg også er bange for, at hvis der skete noget rigtig forfærdeligt, så kunne de faktisk også komme til at gøre forfærdelige ting, fordi, jamen sådan var loven jo. Altså, så måtte vi jo, så måtte vi jo hellere angive vores øh, jødiske nabo, eller altså et eller andet, hvor man bare tænker, når ja, hvis loven er sådan her, så, så gør vi sådan, og så så, så, kan vi leve vores stille og rolige liv, uden at tænke for mange kritiske tanker om noget som helst. Kan man kræve, altså, at alle de her almindelige mennesker skal kunne tænke de her selvstændige og, og frie baner, fordi det er jo ikke alle mennesker, der er hvad skal man sige, på den måde, eller har de deres natur at, at, tænke på den der måde, så de er vel også et eller andet sted, synes jeg, relativt uskyldige. De kan jo ikke på en eller anden måde selv 100% gøre for det. Altså, der er også nogle IQ-forskelle på mennesker, at en person, der har en IQ på 80 eller derunder, har nok ikke de her, hvad skal man sige, højere filosofiske tanker, og sætter spørgsmålstegn ved så mange ting. Så nogle af dem er vel relativt skyldige? Jamen jeg siger heller ikke, de sådan er skyldige. Altså, har man pligt til at tænke selvstændige tanker, eller være meget anti -autoritære? Nej, det mener jeg ikke, man har. Men altså, jo flere mennesker, der har potentiale til ikke at være det, og man kan sådan hive ud af den tankegang, synes jeg, er, altså, jo bedre bliver verden. Så selvfølgelig vil der altid være nogle mennesker, der bare sådan tænker, hvorfor skal jeg dog øh, bekymre mig om verden, eller om, om kritisk tænkning, eller om noget som helst, øh, når jeg bare sådan kan passe mit arbejde, og tage på ferie to gange om året, og køre i min, øh, min hyggelige familiebil. Altså øh, det kan jeg da også på et eller andet plan godt forstå, men jo flere man sådan ligesom kan fortælle bare nogle gange, og så tænke, hmm, er det her også en god idé? Det, det tror jeg verden vinder noget ved, så nej, jeg vil ikke, Altså, jeg vil ikke sætte øh, utænksomme mennesker i fængsel eller sådan. Nej, nej. Øhm, men jeg synes godt at der er flere der kunne der kunne øh, tænke lidt mere over hvilken verden de lever i og hvad de egentlig selv mener om ting og deres rolle i verden og sådan noget så. Ja, jo flere der er af mere kritiske mennesker jo bedre synes jeg. Altså, jeg kan godt følge dig i, i, i hvad du siger, øh, og jeg jeg synes også, det er vigtigt. Altså, det er derfor, jeg har startet en podcast, netop for at få, hvad skal man sige, mange perspektiver ind for mange forskellige mennesker, ikke? Øh, fordi det synes jeg, det er sundt, og jeg anser mine viewers for at være relativt intelligente og selv kan tage stilling til ting. Ikke? Og det er også derfor at nogle gange, vil jeg sige, at der kommer nok til at være nogen, der mener, at jeg ikke skal give dig taletid, hvor jeg synes jo, at, jeg argumenterer for, at der skal være ytringsfrihed, og jeg synes ikke, at min podcast skal være et egokammer, og jeg synes også, at dem, der siger, at du ikke skal have taletid, er også lidt en hund, mod min ser på en eller anden måde at sige, at de er ikke er intelligente til at tage stilling til, hvad der bliver sagt selv. Så det, det, synes jeg, det synes jeg også er vigtigt. Men for lige at komme tilbage på det, du siger med de mennesker her, jeg har jo også mødt mennesker, øh, hvor at de måske ikke, hvad skal man sige, tænker over de her dybere spørgsmål, sætter spørgsmålstegn ved ting. De kan egentlig bare godt lide tingene, som de er. Jeg har også prøvet at, at nogle gange ændre deres tanke og at sige, hvordan kan du ikke se det her? Hvordan kan du ikke forestille det her? Hvorfor ser du ikke spørgsmålstegn ved de her ting? De er bare sådan, Mark, jeg er simpelthen ligeglad. Jeg vil bare ind og spille min computerspil. I don't give a fuck. Og, og jeg kunne ikke ændre på dem. Og sådan er der jo bare nogle mennesker, der ja. er. Så jeg kan ikke rigtig se, hvad vi skal gøre ved det. ikke, jo, man kan gøre noget ved det. Altså, vi, vi kan jo sidde og tale her, eller jeg kan lave YouTube-videoer på min egen YouTube-kanal, når jeg engang øh, kommer i, øh, i gang med det igen. Øhm, men jeg kan også, jamen, som jeg siger også, jeg kan godt forstå, hvorfor man har bare lyst til at passe sig selv og lave sådan, sådan, det der her små ting, hvor man... Åh, oh, jeg kan godt lide god mad, og jeg kan godt lide at spille computer. Hvorfor lave andet? Altså, øh, øh, det har jeg da egentlig en øh, relativt stor forståelse for, men... Og på den anden side, de mennesker er nogle gange, altså de er jo sådan de første til at hoppe på andre, der er sådan, der gør noget anderledes, eller der stikker ud, eller siger nogle ting, som de ikke lige helt forstår. Altså, herre herre fra Danmark, de kan jo nogle gange gå helt i selvsving over sådan de mindste ting, hvor folk er uenige med dem. prøv at sige til herre fra Danmark, at topskatten skal afskaffes. Der er jo nogle af dem, der vil nærmest overfalde dig, og så sige, at nej, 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 de stærkeste skuldre skal bære de tungeste byrder, og, øh, hmm. og øh, du er et forfærdeligt menneske, hvorfor vil du ikke betale skat, og sådan noget. Øhm, så, så de har ikke ikke nok med, de har nogle gange den funktion med, at de bare sådan, nej, de passer bare sig selv, det er også fint nok. Men nogle gange har, er de virkelig også de, jeg vet, har du hørt det der forsøg med, at øh, der er nogle aber, der sidder i et bur, og så, øh, så giver man dem vand, når der er nogen aber, der prøver at kravle over buret, øh, og, og sådan stikke af. Hmm. Øh, og så, så stopper vandet. Ja, så stopper vandet, når de hiver dem ned, ikke, og så på et tidspunkt, øh, så, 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 så lærer man øh, de der, øh, de der bundaber, at man altid bare skal hive folk ned, hvis de gør noget anderledes, end andre gør. Og det synes jeg også lidt er noget af det farlige ved at være alt for konform og alt for, alt for lidt kritisk tænkende. Det er at ikke nok med, at man bare sådan passer sig selv, man gør også rigtig meget nogle gange for at holde folk nede og Stop folk for at tænke andre tanker, eller lave samfundet om, eller et eller andet. Altså, prøv at sige til sådan nogle, sådan nogle rigtig konforme mennesker, at uh, at heroin skulle være lovligt. Altså, de, de vil jo tro, jeg er på linje med Peter Lundin, eller sådan noget. Men jeg har jo haft uh, Jim Latrasse inden, som vi snakkede lidt om inden. Han mente jo, at uh, heroin skulle uh, være lovligt, og jeg har jo været inde og kigge på... Uh, kommentarerne, både på shorts og YouTube, og det, det var helt sikkert noget, der øh, farvede folk det der. Ja. Så jeg kunne se, hvordan folk de ligesom reagerer på at få sådan noget videre også, ikke? Og selvfølgelig reagerer man jo også, hvis man får en ny tanke at vide. Det, er jo ikke, altså, det ville være mærkeligt, hvis man blev fortalt en helt ny tanke, og man bare sagde på et sekund, sagde, ja, det synes jeg også. Altså, så ville jeg også være, så ville det være lidt kritisk over for den person, hvis man så hurtigt kunne overtale en fra at være sådan... Jeg mener, det skal være ulovligt, som det altid har været, til, nå ja, lad os bare sælge det i 7-Eleven så vil jeg være sådan lidt, ah, du burde, ikke, du burde kunne overtales med gode argumenter, men du burde ikke kunne overtales så hurtigt. Øhm, um, noget betænkningssted. Ja, det er sådan en, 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 en balancegang, fordi jeg har da også med mennesker, der er sådan, altså bare alt for nemme at overtale til alting, og jeg tænker bare, det er farligt det her også, fordi så kan man altså også blive et mærkeligt menneske, hvis man bare kan blive, øh, så bliver man astrolog og numolog, og altså, så tager man bare alt ind og siger, ja, men det er da, det er da også rigtigt, det, mm. jeg er overbevist om det, du siger nu, lige meget hvor, Garket det er. Er du egentlig sådan, hvad skal man sige, ud fra hvad du siger, så kommer det her spørgsmål op i mit hoved mange gange, om, om du egentlig er modstander af demokrati så? Ja, det er jeg. Du er fuld ud modstander af... Ja. ja. Og hvad, hvad, hvad skal vi så gøre i stedet, hvis der ikke er demokrati? Hvem skal så styre? Jamen, først vil jeg øh, sige, hvorfor jeg er modstander af demokrati. Det er sådan ja. det vigtigste. Det er ligesom, jeg mener ikke, at vi to, vi har ret til at bestemme, hvad din nabo må, må ryge, må sige, Øh, må, må gøre. Mm. Øh, vi har ret til at forsvare os imod ham, hvis han angriber os og vores ejendom, og gør livet surt for os eller andre i øvrigt. Men det der med, at et flertal kan tage rettigheder fra et mindretal, det mener jeg er en moralsk øh, umulighed. Altså, lad os øh, sige et eksempel. Jeg må ikke stjæle din cykel. Mm. Øhm, øh, og jeg og min ven må heller ikke stjæle din cykel. Heller ikke, selvom vi er flere end dig. Og jeg og min ven og hans fem venner må heller ikke stjæle din cykel. Og sådan fortsætter det lige op til, at jeg og hele Danmark må ikke stjæle din cykel. Lige meget mange love vi vedtager det, så gør et flertal ikke, at man har ændret en moralsk værdi. Altså, man kan ikke give rettigheder til andre, selvom man ikke har det. Altså, jeg må godt give jeg må godt give dig lov til at stjæle min cykel. Altså, så stjæler du den ikke mere, så tager du den bare, fordi jeg har givet dig den. Det må jeg godt, fordi det er min cykel. Men andre kan ikke på dine vegne sige, jamen, I må gerne tage Marks cykel, eller tage halvdelen af hans cykel, eller halvdelen af hans løn. Hmm. Så på den måde er jeg øh, fundamentalt set imod demokrati, fordi jeg ikke mener, at et flertal har ret til at krænke et mindretal. Hmm. Øhm, lige meget, hvor praktisk det så end måtte være. Og så dit næste spørgsmål, det var, hvordan skal, hvordan skal vi så gøre, <laughs> Præcis. Øh, og der er jo... Man kan sige, at det spørgsmål interesserer mig for, og jeg interesserer mig ikke for det. Ja. Øh, fordi ja, endnu en analogi, så man kan også spørge, hvordan får grimme mænd sex, hvis de ikke må voldtage folk? Og så, hvis man spørger mig om det, så tænker jeg, ja, man kan nok godt finde på nogle metoder, de kunne få sex, uden at de voldtager folk. Men jeg er egentlig pænt lige at de skal bare lade være med at voldtage folk. Ja. Og jeg, lidt sådan har jeg det også med, med stat og demokrati og og den slags ting. Jeg er ikke så nødvendigvis forelsket i, hvordan det så skal være. Jeg er bare interesseret i, at der ikke bliver begået overgreb på nogen folk. Men du vil selvfølgelig gerne have et svar, og det synes jeg også, at øh, man lidt fortjener at give, når man siger, at man er imod demokrati. Jeg er jo for privat ejendomsret, for eksempel. Så. Det er jo mm. ikke demokrati, for eksempel, når du går ned til, hvad ligger der her? Der ligger der også nogle nettoer i Aalborg. Når du handler med dem på det frie marked, det er jo ikke demokrati, men I løser alligevel nogle problemer. Du får noget mad, de får nogle penge du har et hus at bo i, det er heller ikke bygget af staten, det er også noget, du har kommet frivilligt <coughs> frem til, sammen med nogle andre mennesker. Så jeg mener jo, alt skal foregå på markedsvilkår, altså på, at folk handler med hinanden, interagerer frivilligt med hinanden, ikke at de stemmer sig til hinandens penge, og så bygger hospitaler for dem, eller et eller andet for dem. Det er noget, man finder ud af frivilligt og på markedsvilkår, og det er sådan, jeg mener, at verden skulle fungere, også på på lovgivningsområdet, altså. Øhm, ligger der en bilka i... Øh... Ja, det gør der. Ja, selvfølgelig godt der det. det. <laughs> øhm, og dernede i bilka, der har de også nogle regler, der ikke er demokratiske som sådan. Altså, Du må ikke stille dig op og lave et gymnastikshow midt, midt på... Øh, det har sikkert sådan et tog et eller andet sted. Ja. Øh, hvis du skal det, så er det sådan noget, du skal aftale med bilkas ledelse, Øhm, så der er nogle regler derinde, og det, der står nogle regler vedtagende Fordi der er nogen, der ejer det, der har sat reglerne Sådan forestiller jeg mig også, at verden vil være i øvrigt Der var nogen, der for eksempel ejede det her øhm, Der var måske en grundejerforening der, der var nok i forvejen hmm. øh, Der ejer øh, det her område, du bor i, øh, eller bor på Og de vil så sætte nogle regler Må man skyde op vildt op i luften her, herinde? Nej Må man øh, have biler, der lægger olie helt vildt? Nej må man øh, feste til øh, ud på morgenen øh, tirsdag øh, eller på hverdagsaftener? Nej. På den måde vil der opstå regler og love decentralt. Altså ud over hvad Christians... Altså hvis Christiansborg ikke eksisterede, vil der stadigvæk være lov og regler, fordi der er folk på deres egen ejendom, der vil have en interesse i, at tingene foregik på en ordentlig måde. Altså, øh, jeg tror, at det vil være mere restriktivt, end det vil være i, nu ja. i virkeligheden. Øh, der findes sådan en en privat by over i USA, det er sådan nærmest et indkøbscenter, det er bare en by, Atlantic City eller sådan noget, der må man ikke løbe, du må heller ikke, du må ikke spytte på jorden, du må ikke øh, kaste et stykke tyggummi, så kommer der private vagtfolk efter dig og siger, nej, nej, hvis du skal det her, så skal det ikke være herinde. Så... På Altså, hvad det lyder som om for mig, så lyder det som om, at du gerne vil lave sådan nogle, hvad skal man sige, forskellige factions, hvor at der er nogen, der ligesom ejer, lad os sige, der er nogen, der ejer Fyn, og på Fyn, så, så, er der en, der ejer hele Fyn. Og så de mennesker, der bor der, de skal indordne sig efter den person, der ejer Fyns område. Altså, Jeg tror ikke, at der er nogen, der vil eje hele Fyn. Nej, øh, men, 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 lad os bare, okay, så lad os tage et Bornholm som eksempel, lidt mindre ja, område. Ja. Ikke? Lad os sige, der er en, der ejer Bornholm. Og så kan have, folk vælge at bosætte sig der, men så er det den, der ejer Bornholm, der ligesom får lov til at bestemme, ja reglerne, fordi det er hans område, det er ham, der bestemmer det. I princippet ja. Så vil det sikkert være meget mindre, og det er nogle firmaer, der styrer det i stedet for. Men i princippet ja, ejeren sætter reglerne. Det er sådan en meget, meget kort version af det, jeg lige har beskrevet. Men tror du ikke, at mennesker vil, vil blive mere splittet af det her? Altså, vi har vel fået demokrati, for at vi netop kan få en, en mere, et mere samlet land og komme tættere på hinanden, og komme tættere på den her fælles ting, vi alle sammen. Altså, landegrænser er jo også opfundet, ikke? Altså... Så vi, vi kommer med i fællesskab. Det er vel derfor, at demokrati er blevet opfundet. Ja, jeg ved ikke, om det er lige, at derfor demokrati blev opfundet. Jeg tror i virkeligheden, at mange steder blev demokrati opfundet, så kongen ikke fik hukket hovedet Jeg er også det, men altså, jeg tænker, at det, det, har i hvert fald været med til at... Er det ikke sådan, at demokrati er blevet opfundet, men det har været med til at... Hvad skal man sige? et samle, ja, samlingspunktet for, for, for os mennesker, ikke? at vi bliver mere samlet, og vi ikke, hvad skal man sige, føler den her uretfærdighed som dengang med kongen, ikke? Øhm, jo, måske, men altså, det er nemt at være... I Danmark, der har vi jo sådan en lille homogen folk stadigvæk. Altså, alle, vi ligner hinanden rigtig meget, og vi har, altså, vi, vi er ens i øh, både tankemåde og udseende. De fleste af os. Totalt homogen land. Og jeg tror ikke, at... Altså, jeg tror, sammenhængskraften vil være her, om vi så havde en stat eller ej. Men tag USA for eksempel, der er del med ikke særlig meget sammenhængskraft over hele landet. Altså sådan, der er virkelig nogle mennesker, der absolut afskyer hinanden, selvom de lever under den samme men, statsmagt. Men det er jo det, jeg mener med, at det var det, var det jeg, altså jeg ved godt, at demokrati ikke er opfundet kun for, man, man samler hinanden, men det var lidt det, der skete over i USA, at der var alle de her forskellige stater, og dem skulle de ligesom samle under et felt, så de alle sammen kunne blive enige, og så kunne det blive større, et større land, i stedet for, der var, hvad fanden var det under øh, borgerkrigen, der var... Der ja, var der... en, der var, de var i hvert fald splittet i to USA på et tidspunkt, og så ligesom for at samle folk, øh, så er det det her demokratiske, der kommer frem i det, mm. ikke? Og det skaber det her, hvad skal man sige, samlingspunkt og samler mennesker på en eller anden måde. På nogle måder kan det måske gøre det, men på nogle måder tror jeg faktisk også, det kan lave nogle usunde fællesskaber. Altså, jeg tror i virkeligheden godt også, det kan skabe noget meget usund, sådan noget nation nationalisme, der altså sådan noget militaristisk nationalisme, mil ah, militaristisk nationalisme, der går ud over landegrænserne. Altså, Øh, hitler samlede også øh, Tyskland for eksempel Det var da, det var da et, et færdigt, <laughs> øh, samlingsprojekt Han havde gang i det her Og Østrig og Anschluss og Tjekoslovakiet Og alt muligt, han, hvor han mente der boede tyskere Altså det, det at være samlet Er ikke nødvendigvis kun godt Nej. Øhm, Jeg tror også det kan skabe Både sådan noget lidt hitler øh, Nogle grimme ting Men også det at hvis man er tvunget til At leve sammen under En statsmagt som måske halvdelen af folk I halvdelen af tiden hader så skiftes man til at hade hinanden, og så i stedet for at sige, at så skal vi hver for sig, så kan I have det på jeres måde, og, og vi kan have det på vores måde, og så ja. kan vi være gode naboer, så tror jeg også, det at have en stor samlet, altså en bestemmende statsmagt, kan føre til konflikter, fordi der er altid nogen, der føler sig forbigået, trådt over tæerne, eller ikke hørt, eller sådan noget. Så, så personligt vil jeg hellere have det sådan, at så kan man gå hver til sit, og så kan man så bo sammen i de fraktioner, hvor man er enige med folk, altså det kan godt være, at I er socialdemokrater herovre, og det kan godt være, at I er nationalkonservative herovre, og så er vi anarkister øh, i i nord, og I er stalinister i syd. Altså på den måde, så tror jeg faktisk nogle gange, det kan modvirke konflikter, i stedet for at det er med til at skabe konflikter. Men altså, det kommer nok lidt an på, hvem du spørger. Altså, jeg er jo, jeg er jo super decentralist. Jeg vil gerne have, at at hele Europa bestod af 1.000 Liechtensteins. Altså, jo mindre staterne blev, jo bedre, fordi okay. så kunne man sådan søge... Så... så det er af en globalist? Ja, ja det er modsat af en globalist. Jeg vil gerne ja. have, at man handler sammen, og man øh, kan besøge hinanden og sådan noget, men det der med verdensregeringen, det kan jeg virkelig ikke lide. Der vil jeg hellere have, at det er så fragmenteret som overhovedet muligt. Så bliver krigene okay. også mindre. Altså, dengang i, øh, øh, før nationalstaten sådan rigtig øh, blev en ting, der var krige jo bare noget, som hermanden og nogle ret få hundrede eller tusind mennesker lejede en gang imellem. Det var, der var ikke sådan en masse her øh, med... Altså, ligesom 1. og 2. verdenskrig, det har jo været konflikter, der har været utrolig store, fordi at statsmagterne er blevet så store og magtfulde. Øh, men tilbage for mange hundrede år siden, der var krig, det var bare sådan noget... Adelen, de lejede. Altså, det, det, det var ikke en masse totalkrig, der sådan ødelagde alt og lagde alt i ruiner. Øh, og jeg ville hellere have det setup, end jeg vil have frygten for, at ting går virkelig, virkelig galt, for det gør det, hvis de er meget centraliseret. Kan du ikke lige beskrive for mig, hvad er øh, anarkokapitalisme? For der er der sikkert nogen, du har beskrevet det en lille smule i øh, vores samtale, men der er nok nogen, der sådan, gerne vil have det ned i grundform. Hvad er anarkokapitalisme præcis? Jo, det er sådan en sammentrækning af anarki, altså venstrefløjen. Det var dem, der opfaldt begrebet anarkisme, og en venstrefløj, så vil jeg jo ikke sige, at jeg er anarkist. Øh, men jeg kalder mig selv anarkokapitalist, fordi jeg er kan man sige anarkist, fordi jeg er imod en statsmagt og central styring, og så er jeg også samtidig kapitalist. Så jeg er en anarkist, der går ind for privat ejendomsret. Hvor en klassisk anarkist altså fra ungdomshuset er en anarkist, der ikke går ind for privat ejendomsret. Nej. Øhm, så det er sådan den store forskel. Det er at jeg er en anarkistisk kapitalist. Ja. Okay. Jamen, jeg mener kun, altså jamen, okay. mener at om kapitalisme kan kun fungere hvis der er en statsmagt til at regulere den. Jeg mener at kapitalisme godt kan klare sig på glimrende vilkår selv uden at Mette Frederiksen er der. Hvor, og hvordan forestiller du så, at samfundet ser ud, hvis det hele var anarkokapitalistisk? Altså hvordan er samfundet så, hvad vil det så ske, hvis vi går øh, væk fra demokrati og det vi kender i Danmark over til et anarkokapitalistisk samfund? Hvordan ser det så ud? Øh, jamen det er meget mere fragmenteret og meget mere. De værste, og man pr kan prøve mange flere politiske ting, mm. fordi der ikke er noget, der bliver trukket ned overhovedet på en fra, fra toppen af. Jeg tror, det, er meget, det vil blive et meget rigere samfund. Det vil blive et samfund, hvor der ikke er de samme dårlige incitamenter til at opføre sig idiotisk for øh, i forventning om, at man bliver, forvent, øh, man bliver belønnet for det. Altså for eksempel... Øhm, der er jo mennesker, der opfører sig på en bestemt måde, fordi de ved, at de bliver belønnet af statsmagten og får penge for egentlig at sætte sig selv i situationer, der ikke er særlig smarte. Altså, øh, hvis det, at man kan gøre sig selv sværere og fremstå sværere, kan give en penge, så har man også på marginalen i hvert fald et øh, incitament til at gøre det. Altså, jeg, jeg, tror, der er blevet skabt bedre incitamenter, men jeg var udmærket klar over, at det ikke kommer til at ske, det her, den her anarkokapitalistiske feberdrøm. Så jeg er egentlig bare tilfreds med, at bare man kunne rulle staten lidt tilbage, hvis man gør den, lad, lad, os bare sige 10% mindre, så vil jeg da blive enormt glad. Så jo mindre der vil være af statsmagten, jo bedre. Altså, hvis vi var som Schweiz, ja, endnu bedre. Jeg skulle lige tage nævne det, ja. Endnu bedre. Altså, hvor man, øh, der er jo stadigvæk, man er jo tvunget til at tage en privat sundhedsforsikring i, i Schweiz. Øh, men jeg har jo en del mennesker, der er bekendte og venner, der bor dernede, og det virker der som om, selvom de har en relativt lille stat i forhold til de store øh, europæiske velfærdsstater, jamen, folk ligger ikke og dør på vejen. Altså, øh, der er rent og pænt i Schweiz. Øh, Deres sygehusvæsen fungerer til synet relativt godt. Det er ikke sådan, at man... Øh, der har været lige her kraftskandaler og sådan noget, hvor folk de ikke blev behandlet i tide og sådan noget. Det virker ikke som om, at øh, det er et udbredt problem i, øh, i Schweiz, så... Hvis vi kunne være mere som Schweiz bare, så ville jeg også være glad. Mm. Der er nok nogen, der vil sidde og tænke, øh, når du siger alle de her ting, hvorfor du så ikke bare flytter ud af Danmark? Det er fordi, øh, jeg, er, jeg er født her, og jeg mener ikke, at man har ret til at smide offrene ud. Altså, ikke, altså, på den måde betragter mig selv som et offer, og dog, altså, man kan sige, hvis man gerne vil stjæle halvdelen af folk til løn og sætte dem i fængsel for at at ryge en plante og øh, og gøre alle mulige ting ved offerløse forbrydelser, så, så mener jeg da ikke, at det er dem, der begår de offerløse forbrydelser, der er skulle flytte. Så mener det, at det er dem, der har udsat dem for de her ting, der burde flytte. Så de fleste mennesker, der spørger mig, om jeg ikke bare skulle skride, jeg mener egentlig bare, at det er dem, der skulle skride i virkeligheden. I det narkokapitalistiske samfund er der så øh, sådan noget som politi? Ja, der er, okay. der er sikkert masser. Og masser af forskelligt... Øh, Politiet, altså ligesom hvis du går en tur på, øh, nu har jeg jo strøget i København som reference, der går jo G4S-vagter, øh, mm. og det er jo egentlig dem, der tager sig af på strøget. Politiet kommer måske og henter dem, hvis alt tænker virkelig galt, mm. øh, men ellers så er det jo sådan set et privat politi, der findes på strøget i, i København. Det er G4S, der egentlig agerer ordensmagt der og sørger for, at tingene... Øh, går sådan på en nogenlunde gelinde måde og egentlig jagter butikstyv. Altså hvis G4S ser en kendt butikstyv, så følger de jo efter ham rundt på strædet for at beskytte de butikker, de, øh, øh, der, der betaler dem for at opretholde de her ting. Så ja, der vil være politi, der vil også være øh, vagter og vagtværen og øh, alle mulige ting, og jeg tror, at det vil fungere bedre, end det, det gør i dag. Altså det er min klare overbevisning, at et privatfinansieret politi ikke vil koncentrere sig om, hvad du eller jeg ryger. Ja. Altså det, hvem, hvem gider at tage penge op af deres egen lomme og så, få, altså, og så bestemme, hvad naboen skal ryge? Det tror jeg ikke vil være særlig udbredt. Det er kun noget, man kan få politiet til at gøre, hvis man har en masse skattepenge, man kan smide efter dem. Hvad, hvad gør vi så med alle de her, hvis, lad os nu sige, at vi fik et øh, anarkokapitalistisk samfund. Hvad gør vi så med alle de her øh, svage personer, som ikke kan tage vare på sig selv? eller måske ikke har de, hvad skal man sige, de bedste muligheder i sådan et samfund? For jeg kan forestille mig, at der kommer en del mere ulighed i forhold til det, du beskriver. Jamen, det gør der muligvis også, og jeg er ikke, jeg er ikke ked af ulighed. Altså, folk har forskellige forudsætninger og forskellige i øvrigt lyster til at arbejde meget. Din lyst til at arbejde er for eksempel helt enormt meget større end min, og derfor får du også resultater, der er bedre end mine, fordi selvfølgelig skal du da det. Øhm, så ja, der skal, der skal på en eller anden måde løses nogle ting med at passe på mennesker, der ikke kan passe på sig selv, men øh, jeg tror, folk vil være meget mere ansvarlige. Øh, jeg tror, folk vil tegne forsikringsordninger. Forældre vil tegne forsikringsordninger til deres børn, øh, hvis der skulle ske dem noget, hvis de skulle blive handicappede, få, få nogle handicappede, et eller andet. Der vil blive nogle private mekanismer, også med velgørenhed, der vil være meget mere udbredt i dag, fordi jeg tror, ja, det er jo sådan, hører jeg fra mange, at... Øh, velgørenhed. Ja, jeg betaler alligevel en halv million om året i skat, ikke? Altså, jeg har betalt min velgørenhed. Jeg tror, at folk, er vilje til at være øhm, storsindede med deres tid og ressourcer, også vil være større, hvis de ikke var tvunget til at skulle være det igennem statsmagten. Så ja, der er der nogle udfordringer. Det er der 100%, og jeg har ikke svaret på, hvordan man løser alle udfordringer. Men også bare det, at jeg tror at også, der vil være færre, der har brug for hjælp, fordi man vil også... Jeg tror også, der bliver et arbejdsmarked til folk, der er kun mindre. Tror du ikke, at altså, jeg, jeg, sidder også sådan og tænker, når du siger, at alle stoffer skal sådan, hvad skal man sige, være legaliseret, der er der nogle grupper, som øh, overhovedet ikke øh, altså, kan styre øh, de her stoffer, hvis de bliver legaliseret, som ligesom... De kan ikke håndtere de frie valg, og de bliver meget hurtigt afhængige af det. De har brug for noget hjælp for ligesom, at komme ud af det. Så, og hvis du bare også giver virksomhederne mere frit spil, så ser man jo allerede virksomheder i dag, at de gør deres produkter utrolig altså afhængighedsskabende, hvilket der ligesom er alle de her lov og regler, vi har ja. til at ligesom lave en modstand mod, at de skal blive alt for afhængighedsstandende for at hjælpe den almindelige borger, som måske ikke kan se igennem fingeren med, med de her ting, de virksomheder, de laver. Der er sådan, måske nogen, der vil øh, bruge flere stoffer, end der er i dag. Det er, det er bare noget, jeg er villig til at leve med i forhold til at jagte folk for at træffe det frie valg, så må vi, vi må gøre noget, vi må hjælpe dem, vi må også bare finde og i, at frihed kommer med en eller anden pris, altså øh, og det er så en pris, jeg eventuelt er, er villig til at betale og jeg tror også at nogle gange, at man kommer til at se sine medmennesker som dummere, end de egentlig er, altså sådan rigtig tit, så ser man sig selv som sådan en slags øh, model for den bedste borger, der findes i verden, sådan, jeg kan finde ud af det, og ja, ja hvis koffein, øh, eller hvis heroin var... Øh, var lovligt, så vil jeg ikke tage det, og øh, jeg kan godt styre øh, koffein og nikotinprodukter og alle de der ting, men så alle andre, nej, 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 det, det kan de slet ikke. Jeg tror, at folk også er en lille smule klogere, end man nogle gange giver dem credit for. Øh, så jeg tror simpelthen ikke, at verden vil selvdestruere i sådan en, en flodbølge af narkomani, selvom, selvom at man ikke blev jagtet rundt af politiet i forhold til at ryge cannabis, for eksempel. Altså, jeg tror, at... der er en nogle grupper i samfundet, der simpelthen bliver nødt til, altså der simpelthen ikke kastyr det her. Det ser man også lidt over i USA, altså med alle de her fentanyl overdose, ikke, der er derhenne. Altså så, jeg tror der helt bestemt, der er en gruppe, der har brug for hjælp, men jeg tror, du har ret i, at der er mange flere, der selv kan kontrollere det, end vi lige går og tror. Men der er jo altså også den her gruppe her, som, som særdeles, i høj særdeleshed har brug for hjælp. Ja, man kan så sige, for de tager hjælp i dag, altså der er stadigvæk fentanyl overdoser, selvom det er ulovligt. Altså, jeg kan ikke se, at det har hjulpet. Altså, der er stadigvæk Nej. masser af mennesker, der er narkomaner. Øh, og har det dårligt og alle mulige ting og, øh, og hvor hvordan hjælper staten dem i virkeligheden så øh, jeg kan kun, jeg, jeg ser kun at verden vil blive bedre hvis man indfører mere frihed også på det område øh, og det, nu sker det jo nok også Tyskland øh, øh, ja. afkriminaliserer et eller andet omfang mm. og det er danske politikere jo også helt op i øh, det røde felt over for de uge, uh, nej så er der en stor nabo mod syd, så kan man bare køre derned og skaffe sig noget cannabis, det, øh, det kommer til at have en indflydelse. Men det glemrende, det er den vej verden går, tror jeg. Alt det, her, du siger lige nu, det får mig til at tænke på et stort øh, filosofisk spørgsmål til dig. Øh, fordi at hele det her samfund er jo bygget op, lyder lidt til, at den præmis, at mennesker er gode. Så tror du generelt, at mennesker er gode eller onde? Jeg tror ikke generelt, at mennesker er gode eller onde. Det er sådan en blanding. Altså, vi er mange ting samtidig. Så jeg tror, man meget hurtigt kan falde i en ret grim fælde, hvis man, ja, både det ene og det andet faktisk, men lad os bare sige, at man tror, at mennesker er gode, og der er mange på den her libertanske fløj, jeg er på. Måske sådan den lidt mere bløde libertanske fløj. Der er også, sådan, der er også venstreorienterede libertanere. Der er sådan, der er sådan forskellige fraktioner, og det er der altid inden for sådan noget øh, politisk halvøj. Men der er nogen, der helt er overbevist ind til benet om, at mennesker er gode. Alle gode, og alle gode intentioner og sådan noget. Og det er den slags mennesker, der tager til øh, Marokko og går rundt i bjergene og kommer galt af og sådan noget, fordi mennesker er ikke kun gode. Man skal anerkende, at mennesker er utrolig mange ting. Nogle er gode, nogle er onde, nogle er lidt det hele, og nogle er nogle gange det ene på det ene tidspunkt, og nogle gange det andet på det andet tidspunkt. Så man skal helt sikkert lave øh, en kultur og et system og et samfund, der har nogle kontrolmekanismer, Altså, og de, kan, de kontrolmekanismer kan sagtens være øh, private. Ja. Men hvis der ingen kontrolmekanismer overhovedet er, og ingen konsekvenser er for dårlige mennesker, fordi man bare tror, at alle mennesker er gode, hvis de bliver helt frie, jamen, så har man misforstået noget i menneskelig natur, fordi der findes virkelig nogle ikke særlig rare mennesker, der ikke skal have frit spil, og som egentlig helst bare skal sidde i fængsel. Også selvom det var et privat fængsel. Mm. Øh, så nej, øh, har du... Øh, har du stødt på folk der mener at mennesker kun er gode? Ja, altså jeg støtter på folk der sådan siger, siger de prøver at se de bedste i alle mennesker. Ja, er... Men man, man, man kan skulle hurtigt afkode øh, tror jeg at alle mennesker ikke er gode. Altså det, det tror jeg det er det færreste der tænker at alle mennesker er gode. Men det er jo bare jeg mener, ja. jeg mener mere om om helheden. Altså at mennesker er gode, altså størstedelen potentiale for alle mulige ting. Altså, vi er jo heller ikke, os to er jo heller kun gode, nej, nej. hvis lad os sige, at man gav os uendelig magt og ingen konsekvenser ved at udøve den, mm. så skal jeg da ikke kunne sige mig fri for, at på et eller andet tidspunkt, så vil det sådan køre fuldstændig af sporet. Ja. Altså. Øh, det er jo også lidt, at man tror på karma og, og sådan ja. nogle ting. Det, det er jo også en... Ja, så som, som, ja. som, som man skal have nogle... Man skal have nogle, nogle fornuftige begrænsninger og nogle fornuftige incitamenter til at opføre sig pænt over for andre. Øh, så, så det tror jeg da bare, man skal, man skal sådan have for øje, når man bygger, altså ja. når man når man indtænker sådan en eller anden samfundsmodel, at mm. vi skal give det gode mulighed for at udfordre sig, og så skal vi prøve at begrænse det dårlige, øh, så godt vi overhovedet kan. Det du sådan siger, når du fjerner demokratiet, det er jo fordi, at... Øh, jeg har fjernet demokratiet. <laughs> Nej, jamen altså, det, det, du, du er i hvert fald ikke for demokratiet, men hvis vi nu... Øh, hvis vi nu får anarkokapitalisme og demokratiet ligesom bliver fjernet, så tror jeg lidt, at grunden til, som vi snakker om før, at, at demokratiet ligesom kom til, var, at der var nogle enkelte personer, der sad stort set på magten. Tror du ikke, at det samme vil ske, hvis vi får anarkokapitalisme, at der var nogen, der bliver så velhavende, at de ligesom sidder øverst på, på magtpositionerne og får lov til at styre en stor procentdel af borgerne? borgeren? Det er jo, sådan noget BlackRock eller, øh, altså ja, eller store firmaer øh, øh, i dag. Hmm der vil være nogen, der vil være fantastisk rige, men der er også nogen, der er fantastisk rige i dag. Og jeg tror, at en af de måder, man i dag... Altså grunden til, at der er nogle mennesker, der er så fantastisk rige i dag, altså nogle af de er rigtig rige, der er selvfølgelig mm. også nogle, der er helt legitime, men det er jo, mange af dem kan få statsmagten til at arbejde for sig. Ja. Altså hvis man kan få statsmagten til at lovgive på sin egne vegne, for eksempel lad os sige med våbenindustri, at våbenindustrien i USA har en enorm magt over, hvem der bliver valgt og hvem der ikke bliver valgt, og hvilke politikker der bliver ført, og hvilke krige der bliver startet, mm. og hvor længe de var og sådan noget. Og det er jo fordi, de så låner statsmagtens magt til at kunne opføre sig mærkeligt og kunne tjene en masse penge på skatteydernes bekostning. Så jo, der vil findes rigtig rige mennesker, og der vil sikkert også hvor mange af de rige mennesker, der vil have meget magt mm. i sådan en, et helt frit samfund, når vi skal være i den her drømmeverden men jeg tror, det vil være sværere at undertrykke folk i den verden, fordi så vil man jo bare blive betragtet som en slags forbryder. Altså sådan, folk vil sige, hvad fanden, Mark, hvad, har, hvad har du gang i? Altså, du må da ikke bare gå ud og stjæle folks penge. Ja, det, jeg, det, jeg tror, der vil ske, og det er de der her fra Danmark, du så snakker om tidligere, så tror jeg, at hvis de lige pludselig får taget alt os, og vi lever i det her samfund, og de lige pludselig får taget deres hvad skal man sige, demokratisk rettighed væk fra dem, så tror jeg, det vil ende med, at de lige pludselig tænker, den vil vi, den, vi vil gerne have noget at sige også, og så sker der det samme igen, at de ligesom laver det her oprør, og de vil også have noget at sige, alle mennesker skal have noget at sige, og så kommer der til at ske det samme igen. Måske, men så ender vi bare ja. samme sted, som vi er i dag, altså så er vi kommet lige vidt. Ja. Øhm, men at, man kan, man kan også sige, altså nu får man til at lyde sig, jeg er også meget ekstremistisk i mine synspunkter, for den, forstået på den måde, at jeg ligger meget langt væk fra, hvad rigtig mange mennesker mener. Altså, der er ikke særlig mange mennesker, der sådan tør selv sidde og sige øh, på en stor dansk podcast, at de er antidemokrater, fordi mm. så altså, tænker man jo, så er man totalt skør. Ja. Øhm, men bare det, at der kom lidt mindre demokrati, vil være godt. Altså, øh, så okay, så lad os øh, sige, vi at kan, vi kan stemme om... Øh, udenrigspolitik og alle mulige ting, men, men lad os så lade være med at stemme om, hvordan øh, far og mor holder barsel, og hvordan de for, fordeler deres barsel. Det er jo egentlig også en, kan man sige, en antidemokratisk holdning, hvis jeg vil tage demokratiet ud af den ligning. Jeg er antidemokrat på det område, og det tror jeg også, der er mange andre, der er, hvor de mener, at politikerne er gået for vidt i forhold til at bestemme demokratisk hvordan far og mor skal afholde deres barsel. Ja, det er jo også helt... Det er jo, det er jo den der ligestillingsdebat, der ligesom er kommet med, at... Øh, ja det er jo... det er også... Det er helt enig med dig i, at det skal da være op til familien selv at bestemme, hvem der tager barsen om det er mand eller kvinden. Det der er da en familieting. Ja, på den måde, så vil jeg også gerne bare have indskrænket demokratiet, så det kommer ud af privatlivet hos rigtig mange mennesker. Altså, hvordan, hvordan folk skal leve, hvordan de, hvad de skal ryge, hvordan de skal holde deres barsel, hvordan... Jamen, der er tusindvis af andre eksempler, hvordan de, hvordan de skal rense taget på deres, øh, altså, tagrennerne på deres tag. Der var den her sag for 10 år siden, hvor sådan en gammel bundemand, han havde renset sin, øh, sin egen øh, renner fra graben af en frontlæser, altså sådan en gravko. Og så var der sådan kommet sådan en fyr forbi i sin fritid, hvis nok. Og så havde det endt med, at han næsten var kommet i fængsel, ham den gamle mand, fordi han havde renset sin egne tagrenner. På den her metode, som, som statsmagten altså så bare i var forkert, det skal demokratiet da også ud af så hvis man bare kunne få begrænset demokratiet til nogle meget mere kerneagtige opgaver og ikke til at kravle helt vildt ind i folks privatliv øh, og måden de de de, de lever deres øh, sådan allermest intime liv på, det vil også være en, øh, en en sejr og så vil jeg også være meget glad. Altså det behøver ikke at være sådan all or nothing. Det er sådan lidt øh, nu nu sidder jeg først og tænker på hvilken samfundsmodel i verden du tænker, der fungerer bedst. Er det sådan lidt ligesom den måde, Schweiz gør tingene på? Altså, jeg var nede og besøge min kammerat, der bor dernede. Han er medejer et rimelig stort firma. Han har bosat dernede. Og øh, fortalte mig lidt om, hvordan lovgivningen var. Han siger bare, at de skal ændre momsen 0,1 Så ryger det til afstemning, at alle mennesker i Schweiz får lov til at stemme om det her. Ja. Er, det, er, det sådan, er det tættere på det, du gerne vil, vil hen til? Ja, det er det nok. selvom jeg heller ikke, altså jeg er modstander af repræsentativ demokrati, men jeg er også, altså jeg er også principielt modstander af direkte demokrati, men direkte demokrati har dog den fordel, at, at det er måske nemmere at begrænse lovgivningen i at, at komme, komme nogle steder, fordi det er pissbesværligt. Altså, vi skal ud og spørge alle hver gang, vi skal ændre moms 0,1 procentpoint. Det er da en glimrende idé. Altså, medmindre de selvfølgelig vil ændre den ned, så skal det være nemt. <laughs> øhm, men, men det, at det ikke er nemt at lave lovgivning, det synes jeg da i virkeligheden er godt, fordi mm. så er lovgiverne ikke sådan fristet til at bare lave lovgivning hele tiden. Altså, jeg kan ikke rigtig huske, hvad lovgivningsmassen fyldte for 40 år siden. Lad os bare sådan sige, at den fyldte 50.000 sider. Jeg tror, at den fylder 250.000 sider i dag eller sådan noget. Den er steget eksplosivt, fordi de her mennesker, de bare ikke kan finde ud af at begrænse sig. De skal blande sig i alt, basalt set, fordi de kan. De her politikere, vi har i Danmark, der ligesom er, er blevet valgt ind, tror du, de er valgt ind, fordi at, at de er magtliderlige, eller tror du, de øh, reelt set er blevet politikere og gået i politik, fordi de vil gøre en forskel? De fleste af dem mulighed af. De er jo bare vokset op i politiske organisationer, hvor de har, de har leget politik siden de var nærmest store teenager, mm. hvor de har med i ungdomspartierne, og så er, har de lært sig, eller er blevet udvalgt i forhold til, hvem der er bedst til at, øh, at navigere i de her magthierarkier og hvordan man udmanøvrerer andre. Så jeg hmm. tror mere, det handler om at lege magt. Altså, jeg tror mere, det i virkeligheden er sådan et afsnit Game of Thrones for de fleste politikere, <laughs> end det har at gøre med, at de godt vil gøre noget godt. Selvfølgelig ja. findes der nok mennesker, der er sådan både lidt det ene og lidt det andet. Øhm, og der er nok også nogen, der vil altså komme ind for at gøre noget godt. Øh, men jeg tror bare ikke, at det er særlig mange af dem i virkeligheden. De er ja. jo trænet fra nærmest barns ben i at lege politik. Og jeg tror, der er om, altså om en, en SF er var i SF, øh, konservativ eller socialdemokratiet, forskellen er i virkeligheden så relativt små, at det bare handler om at lege magt mere, end det handler om at lege, altså, øh, være godt for samfundet. Er der en politiker i på Christiansborg lige nu, du sådan har respekt for? Eller hvis du skal vælge en politiker, du sådan har lidt respekt for, hvem skulle det så være? Øh, Henrik Dahl, tror jeg. Okay. Fordi han er meget begavet, og han ved ting om ting. Mm. Øh, og det er der ikke særlig mange andre derinde, der egentlig virker som om, at de gør. Altså Han skriver bøger, mm. han er med i debatter og siger nogle kloge ting. Jeg kan godt være, at jeg ikke er enig med manden altid. Øh, vi er uenige om mangt og meget, men han er begævet, han er... Han er sociolog, ved jeg. Ja, han, er, han har en Ph.D. i sociologi. Ja. Øhm, han har reflekteret om statens rolle i samfundet, og han, han kan ligesom se det hele lidt mere ovenfra, end man har indtryk af, at mange af de her andre politikere, de er ligesom myre på en badebold. De løber bare rundt, og de ved ikke rigtigt, altså, hvor er jeg henne? Altså, det, det ligner, det er fladt det hele, ikke, men det er en badebold, jeg ja. er på i virkeligheden. Altså, jeg har ikke så meget respekt for en del politikere, og jeg tror, mange af dem... Hvis man for eksempel ringer til nogle venstrepolitikere, og så spørger dem om, gider du ikke lige nævne mig en, en, liberal tænker, du sådan ser op til? Og øh, så vil de nok, øh, så vil de nok sådan komme til kort, mange af dem, fordi det handler ikke om... Det handler ikke om moral, det handler ikke om øh, filosofi eller etik for mange. Det handler bare om, at det er skide sjovt at have magt. Så bliver valgt ind. Ja, det tror jeg. Altså, du har sikkert fået et andet svar, hvis du spurgte nogle andre, men det er mit indtryk af dem. Ja. Sådan, alle de her, øh, hvad skal man sige, forskellige samfundsmodeller, jeg har også tænkt over politik i, i lang tid. Altså, sådan, synes jeg, at det samfund, vi lever i, er perfekt? Nej, altså det synes jeg overhovedet ikke, det er. Men så sidder jeg og tænker over, okay, hvis, hvis jeg ikke synes, det er perfekt, hvad for et samfund vil så være perfekt for mig? Og det har jeg også svært ved at sådan lige forestille mig, hvad, hvad skulle være det perfekte system et eller andet sted. Ja. Altså, det er, jeg synes ikke, det vi har er perfekt jo, men vi, vi, vi forsøger jo at prøve at gøre det bedre hele tiden. Men så er spørgsmålet så, du er jo uenig i den retning, vi tager, men kan vi vide, om der egentlig er nogen danskere, der sådan egentlig synes, vi er på vej i den rigtige retning? For jeg føler, når jeg læser opslag på Facebook, Twitter, det virker alle er bare utilfredse med, med, hvad der sker lige nu i, i den politiske atmosfære. Ja, Øhm, ja jeg tror det er svært at gøre folk tilfreds i det hele taget og ja ja vi lever heller ikke i Nordkorea man skal høre nogle gange når man hører mig tale ja. øh, tænker jeg ja. folk så, øh, så tænker de øh, jamen øh, hvorfor er du så utilfreds altså du er jo ikke korsetfange i en korsetlejr i en korsetlejr i Nordkorea og jeg anerkender det også 100% at vi lever i en af de bedste samfund der nogensinde har eksisteret i verdenshistorien altså den vestlige kultur i et homogent relativt homogent land hvor der ikke er øh, et diktatur på den måde, som vi forstår diktatur. Ja, vi kunne have det meget værre, det er fuldstændig rigtigt. Og øh, er der mange andre steder, jeg heller vil leve? Nej, egentlig ikke. Men jeg er ikke, jeg er ikke relativist. Det er ikke sådan rigtigt, at jeg måler ikke, hvordan jeg har det i forhold til, hvordan jeg kunne have det. Jeg, jeg ser, jeg er mere sådan absolutist. Altså, det er sådan, mener jeg noget er rigtigt og forkert? Det er det, der sådan betyder noget for mig. Øhm, fordi hvis man var så meget relativist i forhold til, om man skulle være tilfreds eller utilfreds, så er det i virkeligheden kun den person i hele verden, der har det værst, der man har lov til at brokke sig. Fordi alle andre altså, vil ville kunne sige, se på ham, se på ham derovre. Det er ham, der har det værst. Du skal bare holde din kæft. Øh, så jeg mener da, at det, er, det også har en værdi at brokke sig, eller mm. prøve at lave ting om, også selvom man synes, man har det relativt godt. Fordi så kan man måske komme et bedre sted hen. Med al den sådan, meget af den her viden, du har, øh, den er sådan lidt nysgerrig, hvor, du, hvor har du fået den fra bøger? Har det været tænkt på internet, du har læst? Øh, hvor hvis man gerne vil vide mere om, om det, det, spektrum, du kommer fra, skal man så finde det i bøger mest, eller på internet? eller hvad, hvad jeg, tænker jeg du? tror, internet er en meget, meget stor ressource. Også egentlig, bare, man kan downloade bøger på internettet i pdf. Øh, jeg vil ikke sige, jeg er særlig belæst. Altså, jeg, jeg har læst bøger. Ja, det har jeg men, øh, men jeg er mere praktiker, end jeg er intellektuel. Altså, øh, jeg er jo aktivist, jeg er jo ikke øh, universitetsprofessor. Øh, men der findes rigtig mange ressourcer og rigtig mange podcasts om politisk filosofi. Mm. Øh, der findes jo øh, bøger af Bastiat og Rothbard og øh, alle de her tænkere igennem tiden. Og mange af dem er rent faktisk også gratis tilgængelige på, øh, på nettet. Øhm, så man kan komme virkelig, virkelig langt med nysgerrighed og en internetforbindelse øhm, i forhold til at, at vide ting. Altså bare, bare med YouTube, du kan da. Jeg vil våge at påstå, at du kan nærmest få det tilsvarende til en kandidatgrad i historie eller sådan et eller andet ved at se de rigtige YouTube-kanaler, man finder, der handler om forskellige øh, perioder i historien. Og så skal man selvfølgelig se det kritisk ja. og se alting kritisk. Øhm, men der er så meget viden derude, der bare ligger klar til at blive fordøjet, hvis man gider. Så du mener, at, som, at hvis man som autodidakt, at man kan blive lige så god som en, der er uddannet inden for for eksempel historie? Man kan komme til at få de samme informationer, ja. Men der er nok nogle steder, hvor man godt vil kunne komme til kort i forhold til metoder. Det mm. øh, altså er lidt et spørgsmål om også, hvor, hvor stor værdi man tillægger det var historikere. Øh, men du kan komme ret tæt på i mange emner. Altså også, hvis du vil lære at programmere, eller du vil lære noget om fysik, eller et eller andet. Altså, du kan komme imponerende tæt på den, det vidensniveau, som en universitetsuddannet inden for samme felt vil have, er mit bud. Jeg hører tit, altså i hvert fald et på jeg har fået tit, og det er derfor, jeg synes, den, jeg er lidt nysgerrig på det, det er, at jeg jo ikke, jeg valgte ikke at færdiggøre min, min HHX, jeg droppede ud i anden gang, og det var simpelthen på den præmis, at jeg havde en anden drøm, og jeg tænkte, mit mål, skal jeg bruge min uddannelse for at komme hen til mit mål? Og der var svaret nej. Så jeg så og tænkte, okay, hvorfor fortsætter jeg så på den her uddannelse Det giver jo ikke nogen logisk mening. Hvad er grunden til, at jeg fortsætter? Det er fordi, at der er pres fra mine forældre, og jeg blev, vi blev set så mærkeligt af min omgangskreds, hvis jeg ville at droppe ud, og som en fejl. Men jeg valgte alligevel at gøre det, fordi jeg følte, at det var rigtigt ja. at gå den retning der. Øhm, men for at komme ind til argumentet, det er, at tit folk, øh, hvis de skal sådan nedgøre det, jeg siger, eller den viden, jeg har, så er det sådan, jamen, du er jo ikke uddannet, Mark, så du har ikke rigtig noget at sige. Det er lidt der, det er lidt der jeg prøver at bringe samtalen hen, at det, ja. det, er derfor, jeg er lidt nysgerrig på, hvad du tænker om det. Jo, men jeg tror også, der er en, en masse uddannelsesnobberi, men jeg tror også, at den uddannelsesnobberi er ved at blive mindre, fordi jeg tror også, der er mange, der kan se, at selvom de har taget en lang uddannelse på et universitet, altså, hvorfor tjener jeg så mindre end Mark Tange? Det er sådan, så det jo sådan bliver lidt et argument i sig selv, hvor man så er nået til i livet, at det at tage en uddannelse ikke nødvendigvis er lige med, at det kommer til at gå en godt i livet, eller man kommer til at tjene mange penge. Ja. Øhm, så jeg mener absolut, at man skal uddannelsessnoppe mindre. Ja, og, hvor, og hvorfor, præcis som du siger, hvorfor tage en uddannelse, hvis man 100% ved, at det, man gerne vil forsøge, det ikke har et huk at gøre med, og man øh, kan differentiere en bryg, Øhm. altså alle, alle uddannelser, jeg, jeg, er helt sikker på, hvis jeg fik færdiggjort min, min HX, at den vil kunne give mig et eller andet. Men jeg, mener, jeg mente jo bare selv, at hvis jeg gik den selvstændige vej nu, vil jeg kunne få meget hurtigere den viden, jeg egentlig reelt søger, frem for at tage uddannelsen. Og det var derfor, jeg valgte at gå den vej. Det er ikke at negligere at sige, at man ikke kan bruge den til noget, for selvfølgelig kan man det. Jeg kan bare bruge den viden, jeg selv kunne absorbere meget bedre end uddannelsen til det, jeg gerne vil. Ja, så er der alt den her diskussion om, om det er, skal være almen dannende, altså uddanner man sig kun for at få et job, eller uddanner man sig også til at blive, altså nogle demokrater vil sige, sådan en god demokratisk borger, der har sådan lidt indsigt i alt, og kan tale med om samfundet og sådan noget. Jeg synes, der er sådan lidt en værdi i begge dele. Jeg elsker egentlig at finde ud af ting, og se, og lære ting, læse om ting, øh, mm. bare fordi viden, jeg synes, at viden har en værdi i sig selv, fordi det Helt simpelthen bestemt. bare er sjovt at vide ting, og man kan også man kan bedre forstå verden hvis man ved ting om ting det er simpelthen nemmere at afkode hvad der sker når man har sådan en eller anden form for sådan okay hvad fanden hvad handler det her om er det sådan kemi er det fysik er det historie er det sådan er det fordi enevælden blev afsluttet altså man har sådan nogle ideer om hvordan verden hænger sammen som man måske ikke vil have hvis man altså man kunne måske godt bare gå ud af femte klasse og så sige nu skal jeg være maskinarbejder og man vil sikkert blive en rigtig god maskinarbejder vil bare kun nødvendigvis vide noget om det at være maskinarbejder. så det er sådan en afvejning, og jeg har ikke nogen perfekt løsning på, hvilken, sådan, altså, hvilken vej man skal, man skal, gå. Det virker også lidt atypisk for sådan en som mig. Jeg er sådan en, der konstant søger viden, og så er det jo atypisk. Hvorfor vælger du så at droppe ud af et gymnasium, hvis du er, hvis du er en person, der interesserer dig meget for viden, som, som jeg gør? Men det er simpelthen bare fordi, at jeg fandt ud af, og har været i det her internet i lang tid, og der findes bøger og alle de her ting, at jeg vil sgu egentlig bare hellere selv lære det, jeg synes er spændende, end at få den her tvungen indlæring ind, som jeg øvrigt tænkt, det kan jeg sgu ikke bruge til så meget. Man kan altid bruge det til noget, men ikke til det, jeg gerne vil jo. Jamen, altså, jeg tror heller ikke Martin Torborg han har... Øh, færdiggjort nogle så Det er i hvert fald ikke noget, jeg lige sådan kan huske. Nej, jeg tror nej. heller ikke, at Lars Seier, jeg tror, jeg tror, at jeg tror at han færdiggjorde sin studentereksamen, men jeg tror faktisk ikke rigtigt, at han har mere end det. Så jeg vil sige, at, det er ikke saliggørende at få en uddannelse nødvendigvis, men selvfølgelig, hvis du skal være læge eller advokat, så er der ikke nogen vej udenom, men hvis du vil være forretningsmand på en eller anden måde, så kan jeg sagtens se for mig, at man bruger de der fem år på universitetet, man kunne have brugt dem bedre til at opbygge en forretning, end man kunne bruge dem på at sidde og skrive om at opbygge en forretning. Jamen, så jeg, jeg synes helt klart, at folk også skulle indse, at der er andre muligheder, ja jeg også sige, at hvis man sidder og måler en gymnasiel uddannelse, altså så meget giver en gymnasiel uddannelse ikke som en universitetsuddannelse. Det er der, hvor du virkelig bliver ekspert inden for et felt. Jo. Altså, ja, men en, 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 du kan jo ingenting med en gymnasieuddannelse. Altså du kan ikke gå ud og sige, hey, jeg har jeg, jeg, 10% eller jeg har 10 gennemsnit fra 3.g. Ansæt ja. mig. For det var røst på hovedet og sige, at jeg render hop. Ja. Øh, nej, nej, det, det er sådan en det eneste, det kan bruges til på den måde er jo at komme på universitetet og læse et eller andet, som man så måske nok kan tjene penge på, hvis man har valgt noget ordentligt. Klar. Ja. Nå, jamen der har lige været tidspause. Lars, han, han er altså ikke kommet på anden dagen. Det er altså, han har bare lige taget trøjen af. Så. Det blev før, jeg skulle få varmt af den der kæmpe på. <laughs> Lars, vi, vi lavede jo lige en cliffhanger med, med din fængselshistorie. Den er jo meget nysgerrig på, men lige inden det, så var der, jeg føler, der mangler en bræk, og der var et eller andet med, at du havde også ligget nogle CPR-numre lidt af hvert. Jeg ved ikke, om det var med i din, din dom også? Øhm, ikke den her dom. Øhm, det, det er lidt svært at følge med. den, jeg lige har siddet for, var der ikke noget CPR-relateret. Øh, Men den, jeg lige har fået en dom i øh, i landsretten for, den indeholder de her coronasager, mm. hvor jeg blandt andet øh, har lavet et falsk coronapas med Mette Frederiksens navn og CPR-nummer. Så, øh, <laughs> så der der indeholder det noget CPR-relateret, ja. Og altså var det med i den dom, du fik på de ni måneder? Nej, det er en ny dom, der kommer her. Jeg skal i landsretten om et års tid med den dom, hvor Anklagemyndigheden vil have mig 15 måneder i fængsel den her gang. Og det er for de her corona-relaterede ting, hvor jeg lavede forskellige ting under nedlukningerne med skrev politikere på Facebook, eller hvad hedder det? Så på, bærer på nettet i forskellige afskygninger og med, med coronapas og sådan noget. Så det kommer efter nu her. Det er noget helt andet end det med de her nummerpladskanner. Hvad siger mavefornemmelsen på den der? Tror du også, du ryger i brummen for det? Det tror jeg. Det tror jeg. Altså, jeg er bedømt 8 måneders øh, ubetinget fængsel for den, men vi ankede den. Ikke så meget, fordi vi troede, vi kunne få en mindre dom nødvendigvis, men fordi så kunne jeg få en, en pause imellem de to domme. Mm. Øh, fordi jeg havde simpelthen brug for at komme lidt ud. Jeg har siddet øh, ni måneders altså, i, i isolation. Øh, der kunne jeg egentlig godt bruge mig en, øh, en pause, inden jeg så skulle eventuelt fortsætte med mm. med 8-15 måneders isolation yderligere ongen i. Så, så bare det at komme ud imellem de to afsoninger, det er sådan værdifuldt nok i sig selv, synes jeg. Lad os lige prøve så at tage, at du nu har, har siddet i fængsel. Fordi inden det, der lagde du nogle videoer på YouTube, at du faktisk. Øh, nu skulle du faktisk reelt set være på vej i fængsel, ja. men det nægtede du. Ja, jeg lagde en video op, øh, jeg skulle have været i fængsel. Altså det jeg lige har afsonet færdigt, der skulle jeg have været inde den fredag den 13. januar kl. 12. Mm. Øhm, så der lavede jeg en video, der blev der udkom fuldstændig præcis på det tidspunkt. Øh, og så var jeg jo i udlandet øh, da, da den der øh, det der klokkeslet det oprandt men nej jeg vil ikke møde frivilligt i fængsel og så spørger jeg folk mig også ja men hvorfor det fordi øh, du er dømt og det er jo øh, loven og det, øh, alt det der ting men jeg mener ikke at det er en legitim dom jeg mener ikke at man har ret til at putte mig i fængsel for at have kæmpet for frihed på en måde som jeg finder fuldstændig rimelig så jeg vil ikke sådan være min egen fangevogter eller min egen politibetjent og så tage mig selv og så løfte mig op i håret og så Put mig i fængsel. Det, det har jeg ikke lyst til. Hvis jeg skal i fængsel, så er der nogle andre, der skal putte mig i fængsel. Det er, ikke, ja. det er ikke mig selv, der skal putte mig i fængsel. Det tror jeg, jeg vil også vil få det dårligt med sådan rent psykisk. Altså Nå, hvorfor er du her? Jamen, det er fordi, du frivilligt gik herind. Nej, det har jeg absolut ikke lyst til. Hvor længe, øh... Hvor længe nåede du så at være på flugt? Ja, på flugt og på flugt. Jeg har lavet egentlig ikke så meget. Altså, jeg var jo bare de steder, jeg plejede at være, så de, de lå mig bare være i indtil den 10. maj. Øh, så fra midt januar til den 10. maj øh, var jeg på fri fod, selvom jeg skulle have været i fængsel Og så blev jeg så anholdt nede på øh, Sydsjælland øh, og kørt ind i Vestre Og så startede hele det her forløb, som jeg så lige øh, næsten er kommet ud fra Hvordan, øh, hvordan blev du fanget altså? Øh, i, hvilket, øh, I hvilken sammenhæng? Øh, jeg var lige kommet hjem fra en udlandsrejse i bil på det tidspunkt Øh, og så kører igennem øh, Danmark og så til en adresse på øh, Sydsjælland og så kan jeg se i øh, i de arkentsigter jeg har fået ellers at man har fulgt efter mig på ANPG kameraerne. <laughs> <laughs> så, så de kameraer som øh, som egentlig øh, jeg var modstander af, og som øh, var sådan den udløsende faktor til min fængselsdom, det er dem, der har været med til at fange mig. Så man kan egentlig sådan bruge det som sådan en case og se, ja ja, det kan bruges til at overvåge folk, hvor er de henne? Og så har politiet så bare efterforsket sig frem til, hvor kunne jeg så være, når jeg så var i det her område på ANBG-kameraerne? Så de er bare tændt for, for kameraet på, på den nummerplade, som de mente, jeg, jeg kørte med, og så har de så fulgt, hvor jeg befandt mig henne i Danmark, så man kan sige, at det der masseovervågning, det virker fantastisk. Ja, Ej, det er jo lidt, det er lidt tragikomisk på en eller anden måde, er det ikke det? Ja, det, er, det er, lidt, jeg synes, det er morsomt, ja. at det anlæg, jeg er øh, dømt for at ødelægge, eller medvirke til at ødelægge, også er det, jeg sådan, er med til at sætte mig i fængsel. Ja. Men da du sådan var på flugt, altså var du sådan mega skjul altså, i folks kældre eller et eller andet? så altså, Overhovedet hvordan... ikke. Overhovedet ikke, jeg, Så vil jeg straffe mig selv dobbelt, synes jeg. Ja. Altså, Så vil jeg bare sådan være i fængsel længere tid, men man burde, nej jeg levede bare mit liv fuldstændig normalt. Hmm. Jeg lavede videoer, øh, jeg ringede til politiets og interviewede dem og øh, <laughs> mens mens jeg var på flugt. Mens jeg var på flugt, altså mens jeg var eftersøgt, øh, så nej, jeg levede bare mit liv som jeg ellers ville have gjort i virkeligheden. Øh, jeg gjorde ikke noget som helst for at holde mig skjult eller øh, noget. Det ville bare være at gøre mit liv surt altså, hmm. at leve på flugt, det der er bare ikke noget liv. Men mindre du er Mogens Samd Petersen og bor i øh, i Mexico, så, så synes jeg ikke, at det er særlig fedt. Hvad sker der så? Du bliver så anholdt dernede på Sydsjælland? Ja. Og så bliver du så direkte taget i fængsel? Ja, så bliver jeg kørt direkte ind til til Vesterfængsel af de her to øh, betjente fra eftersøgningssektionen, der gik rundt og lige efter mig der i det område, jeg var. Og jeg kunne godt se, når jeg så ud af vinduet, to mænd i øh, sådan lidt eller ens vindjakker, der går rundt og ser lidt forvirret ud og sådan kigger over hægten og sådan noget, så vidste jeg godt, at øh, det var nok meget, de var der for, og det var det så også. Men prøvede du så ikke at skjule i et skab eller et eller andet på nej, den Nej, jeg begyndte bare at filme. Okay, så du har det på film, yeah. Jeg har det på film, og den telefon, den ligger stadigvæk i Sønoma, fængsel et eller andet sted. Okay. Jeg har ikke lige fået adgang til den endnu. Mm. Det kunne være, at jeg skulle øh, slå den her i lønstur sammen med, øh, med at hente det, men øh, ja, jeg begyndte at filme, øh, og de ville gerne ind i det hus, jeg var i, og jeg sagde, at det ville jeg ikke lige lukke dem ind. Jeg skulle lige være klar først og have noget tøj på og sådan noget men det ender med, at jeg bliver anholdt, i lagt håndjern, og så kører de i Vesterfængsel. Og, og der ankommer jeg så ind, det tager vel en halvanden times tid at køre derind, og jeg bliver bare, man bliver jo klædt nøgen og visiteret, og man skal gå nøgen igennem en metaldetektor, og alle de der dejlige ting. Og så er jeg så i Vesterfængsel, et, et par dage, indtil de sådan tænker, hvad fanden skal vi så gøre med ham? Og så kører de mig til Rindbæk, det er helt hernede i Sønderjylland. Okay. Og så starter min sådan en fængselsturné derfra, kan man sige. Er det et åbent eller lukket fængsel? Både og. Der er både en åben og en lukken, lukket afdeling. De vil sætte mig på åben, men jeg sagde til dem, da jeg kom derned, og de vidste jo også udmærket godt kriminalforsorgen, jeg har jo hele tiden sagt, også da jeg var varetægtsfængslet øh, et par år inden i, øh, i ANPG-sagen her. Nej, i Corona-sagen. Det er svært at huske på. Øh, der sagde jeg til dem, at jeg vil i frivillig isolation, fordi jeg er ikke... I kan ikke garantere min sikkerhed. Jeg er jo... Øh, Altså, jeg er jo vokal islamkritiker og modstander af muslimsk indvandring til Danmark. Samtidig med, at jeg øh, jeg kender Rasmus Paludan. Han har været min advokat. og Vi har lavet flere podcasts sammen og sådan noget. Øh, så da jeg kom ned til Rindbæk, der ville de gerne putte mig i åben fængsel. Så sagde jeg, nej, det skal jeg ikke. Jeg skal, i, øh, jeg skal frivilligt udelukkes fra fællesskabet. Fordi at jeg er ikke i, i sikkerhed her. Øh, og det blev de overrasket over. Så kom jeg så over på den lukkede afdeling i sådan et... Det var sådan et besøgslokale, jeg egentlig sad i hmm. øh, nogle dage, indtil de sådan fandt ud af, at så kom jeg sådan lidt på en anden afdeling, altså sådan en strafafdeling i virkeligheden, fordi de ikke havde andre steder at have mig. Og så kunne de godt se, at jeg ikke kunne være der, for de havde ikke kapacitet til at have isolationsfanger. Hmm. Øhm, så jeg blev ret hurtigt kørt til vejle arrest af alle steder. Øhm, hvor... Man har nogle afdelinger. Der er to sædelighedsafdelinger på, øh, altså med voldtægtsforbrud og øh, pædofile og den slags. Og så er der var sådan en normal afdeling. Og det var så den normale afdeling, jeg var på, stadigvæk i isolation. Og så var jeg så i Vejle i 50 dage, tror jeg. Hvor jeg brugte det meste af tiden på at se Tour de France. Altså ikke alle 50 dage selvfølgelig, men en del af det. Som du, du havde gang til tv? og Ja, der er tv og stor kabelpakke i cellerne. Og nogle celler er absolut bedre end andre. I Vestre, der er der ikke toilet på cellerne, der skal du ringe på hver gang, du skal på toilettet. Det vil sige, hver gang, du skal skide i virkeligheden. Ja. Ellers så tisser du i håndvasken. Det gør alle, fordi ellers så... Mm. Ja, så kunne man vente rigtig lang tid på at få lov til at tisse, og det er der ikke nogen, der gider. Øhm, I Vejle var der toilet på, øh, på cellen. Altså ikke sådan ikke bare i hjørnet, men rent faktisk sådan et, et rigtigt toilet med en dør og alting. Okay. Så der sad jeg så i... Øh, i 50 dage, og jeg begyndte med det samme, at læse bøger, og, øh, og træne øh, i, øh, i gården, øh, lave masser af burpees, lave masser af spurter, armbøjninger, kropshævninger, alle mulige ting, der bare aktiverer en samtidig med at læse alle de bøger, jeg i virkeligheden kunne komme i nærheden af. Men jeg kunne godt mærke, at, at det ville blive ret kedeligt at være ni måneder i et fængsel, hvilken som helst fængsel, specielt når jeg var i isolation, og jeg kunne ikke se nogle andre gode muligheder for, at jeg kunne være i sikkerhed andet end at være i isolation. Jeg tror, øhm. du, tror, du, tror der var nogen, der var overfaldet inden det fængsel? Der... Ja, det tror jeg. Øhm, fordi jeg kom til Sønderomme Omme efter. Mm. Jeg var i Vejle af øh, arrest, fordi øh, jeg var også på det øh, jeg var optaget på universitetet, øh, eller ville blive det i hvert fald. Der var, øh, det sagde jeg til Vejle arrest, at hey, jeg øh, har planer om at studere datalogi her om sommeren, altså computer science, hvad de kalder på engelsk. Øhm, og så sagde de der i Vejle, nej, men det kan du ikke gøre herfra, og så skal du til Sønder Omme, fordi der har de jo erfaring med sådan noget uddannelsesnød. Mm. Så, øh, så der skal du vist op, og så, ja, okay, der skal jeg vel op. Og der kom jeg så op, og også var i isolation på deres meget, meget uappetitlige øh, isolationsafdeling i hovedvagten i omkring 20 dage, indtil jeg så får at vide, at det der, øh, den der studieplads, du har fået, den kan du ikke bruge til noget, du får ikke lov til at studere. Mm. Øh, og så tænkte jeg med mig selv, jamen, hvorfor er jeg her så? Altså, så kan jeg lige så godt gå. Øh, og det er jo et åbent fængsel, så jeg søgte, med det samme, jeg havde fået at vide, jeg ikke kunne starte på universitetet, der søgte jeg på deres åbne, en af deres åbne afdelinger, mm. i Sønderomme. Øh, fordi det er relativt svært at undvige fra en lukket afdeling, og det er relativt meget nemmere, altså man skal bare have et par ben, der kan gå. Så kan man bare gå derfra et åbent fængsel. Der er ikke nogen mure eller pigtråd eller noget. Øhm, så kom jeg på den der åbne afdeling, og der fik jeg bekræftet, at jeg nok ikke kunne være i fred, fordi bare på de syv timer, jeg var på den åbne afdeling, afdeling F. Øst, tror jeg, befolket af... Ja, man skulle tro, at man var i Gazastriben, når man så sådan gennemsnitsfangen på, øh, på den afdeling. Øhm, på de syv timer, der nåede fængslet at lave sådan en bekymringsindberetning på, at der var nogen, der havde sagt, eller blevet hørt sige, ham der, den der betjent, og de genkendte mig, mig jo efter øh, mm. 10 minutter, ham der, betjenten, han skal ud, øh, var der nogle af de her øh, fanger, der, øh, der blevet hørt i at sige, og det øh, informerede øh, fængslet mig så om, og sådan spurgte, om, hvordan har du så øh, med det og sådan noget, så Og jeg var nødt til at sige, at jeg havde det fint, fordi ellers så var jeg kommet tilbage i isolation, og så kunne jeg ikke Undvige. Øhm, men også imens jeg bare var på min celle på den der gang, der blev sparket på min dør, og sådan. Altså. Øh, det var ret tydeligt, at jeg ikke var sådan den mest velkomne person i det her fængsel. Er det fordi, du er tidligere politibetjent. Jeg tror, det er fordi, jeg er tidligere politibetjent og YouTuber. Og altså det, at jeg har sympati sympatier til fælles med Rasmus Paludan, gør det nok ikke nemt bedre. Så jeg har sådan en. Jeg har sådan en blanding af... Hmm. Øh, personlige karakteristika, der gør at den almindelige fange, a.k.a. Øh, muslimske indvandrere i danske fængsler, jeg har en blanding af karaktertræk, der gør at han ikke kan lide mig, ja. så det er øh, for mig at se ganske umuligt og urimeligt at forlange at jeg skal afzone i det miljø, fordi det er simpelthen bare ikke sikkert for mig, så vil jeg heller afzone i isolation øhm så, hvilket det også gjorde resten af tiden, fordi... Den er isolation, så er det bare... Altså, du, har, du, du siger, du har tv i isolation, så ja. det er ikke sådan, som man ser i amerikanske film. Det er filmer. ikke sådan et hul, hvor der er bare mørkt. Ja, nej. nej. Så altså, det er bare, du, du afsoner alene. Ja, jeg afsoner alene i... altså, man, man ser ikke mennesker hele dagen. Man er jo alene 23 timer i døgnet, og så er man på gåtur. Øh, den time, hvor man har krav på at være på gåtur. Så det er sådan meget, meget ja, isoleret. Altså, socialt og menneskeligt isoleret. Det må da også være hårdt. Ja, øhm, altså jeg har været ni måneder i det nu. Ja. Øhm, jeg har åbenbart en psyke, der er sådan relativt god til at håndtere isolation. Øhm, man ser jo mennesker også i sådan øh, DR-udsendelser og sådan noget, der har været noget for nyligt, der hedder... Jeg kan ikke huske, hvad den udsendelse hedder. Nå, der er i hvert fald nogen, der var, var tekstfængslet, også i, under sådan nogle isolationsforhold. Der havde det meget værre, end jeg havde. Men jeg havde jo heller ikke den usikkerhed... Jeg vidste, jeg vidste trods alt, hvornår jeg kom ud, som cirka. Mm. Og mit liv på den anden side af murene var ikke ved at bryde sammen. Det var ikke sådan, at mit firma var ved at blive solgt, og mit hus var ved at ryge på tvangsauktion, og, og, og kæresten var ved at gå. Alting kørte jeg bare videre derude, så på mange måder havde jeg ikke mange af de stressfaktorer, Nej. som andre fanger har, når de er i sådan nogle lignende situationer. Så det har selvfølgelig hjulpet mig. Men ja, det har været meget kedeligt og meget ensomt, mm. fordi jeg har været alene i 270 gange. 24 timer, altså nærmest, ja. øh, med få undtagelser, øhm, øh, havde blandt andet, øh, da jeg så blev indfanget igen. Jeg flygtede, blev indfanget, kom i vestre igen, og så sad jeg. Jeg, jeg vil gerne lige have vinklen der, hvor ja. du flygter, hvor lang tid får du lov til at flygte. Så. Jeg var på fri fod 14 dage, okay? Og det var jeg er glad for, at jeg gjorde det. Både for sådan mm. psykisk, at jeg mente jo ikke, at de havde ret til at beholde mig der, så jeg blev derfor, jeg gik. Men også bare for at få et afbræk efter tre måneder i, øh, i isolationsfængsel, så havde jeg lige brug for at komme ud. Og fordi jeg ikke havde mødt frivilligt til afsoningen, så var jeg jo udgangsspærret, hedder det. Så jeg ville ikke kunne komme på udgang, før der var gået seks måneder. Mm. Så jeg bevilgede mig selv noget udgang, og det er jeg glad for, at jeg gjorde, fordi det har helt sikkert hjulpet på min, øh, min gejst og mit humør at komme lidt ud trods alt. Hvordan blev det så nåbet igen? Jeg blev bare anholdt derhjemme i København. Jeg Nå, ikke. Så du havde, du havde på en eller anden måde formået at komme fra Sønderjylland til København? Ja, ja. ja, ja, ja. Jeg får ikke bare rundt i, uh, i Sønderjylland, i, uh, eller i, uh, i Jylland der i 14 dage. Nej, nej. Jeg har jo uh, mange ressourcer, og jeg kender mange mennesker og sådan noget, så det er jo nemt for mig at... Hvordan gjorde du det? Du lånte en telefon i stedet for at ringe til en? Eller? <clears throat> ja, nu vil jeg ikke komme ind på alt for mange detaljer. Det kan godt sende, uh, sætte nogle mennesker i nogle penible situationer, men ja, jeg ja. fik jo arrangeret det sådan, at... Jeg havde ressourcerne til at tage dig fra og komme hjem til København. Og det er ikke sådan, at når du flygter fra fængsel, så er det ikke sådan, at der er nogle vagter, der løber bagved dig, og du sådan skal at det er sådan helt panisk. Eller hvad? Jeg tror, at de har stående ordre i lukkede fængsler om, at de intet gør for at forhindre folk i at forlade området. Fordi det er jo et meningsløst. Mm. Så må man bare gøre det fem minutter efter, hvor der ikke er nogen vagt. Altså, et, et åbent fængsel. Øhm koncept er jo, at fangerne er deres egne fangevogtere. Det er dem, der forhindrer mm. dem i at gå. Det er ikke hverken murer eller vagter eller nogen andre ting. Det er kun dem selv. Man skal være, man, man er der jo frivilligt i virkeligheden. Ja. Fuck, hvor crazy. <laughs> det, er, det er mange crazy ting, men du har så været. Du, hvordan blev du så fanget igen efter fjordag. Jeg blev bare anholdt hjemme i København øh, på de adresser, som politiet godt ved, jeg befinder mig på. Mm. Øh, så ja, same procedure as last year. Blev kørt tilbage i Vestre. Og øh, så tror jeg, de fandt ud af, at der var ikke rigtig nogen steder, de kunne have mig. Altså fordi, jeg skulle egentlig i et lukket fængsel, men der er ikke særlig mange pladser i lukkede fængsler, og jeg tror heller ikke, et lukket fængsel nødvendigvis ville være glad for at få en fange, der gerne vil være i frivillig isolation, fordi de kunne ikke bare sætte mig i et lukket fængsel, og så have mig gående blandt resten af befolkningen. Det ville være endnu værre end sønderomme, fordi de mennesker, der befolker et lukket fængsel, er jo typisk af en endnu værre kaliber end dem, der er et åbent, så der ville jeg være endnu større far. Øhm, så jeg sad egentlig bare de sidste 6 måneder øh, i celle 273 i Vesterfængsel. Øhm, en times skortur om dagen, to gange mad om dagen. Der er egentlig tre gange mad, men jeg spiser ikke morgenmad. Øhm, så der fik jeg virkelig hamret nogle rutiner hjem med noget træning og noget læsning og rimelig meget kedsomhed og P1 og DR2. Så det var... Øh, der var, ikke, var der, altså, var der tv-kanaler i den celle så? Ja, der er øh, via sat store tv-kanal, så jeg skulle næsten tildele sådan en eller anden form for æresgrad i 2. verdenskrig, fordi der er History Channel, og mm. det handler næsten kun om 2. verdenskrig. Øh, så der er egentlig nogle okay ting at se, men man får hurtigt set sig igennem. Det er jo, det er jo Flow TV, det er jo ikke streaming eller noget. Nej, nej. Øh, man får relativt hurtigt set sig igennem de film, de viser, og de serier, de viser, og og den slags ting, så det bliver sgu lidt kedeligt, må jeg ærligt indrømme. Så ja. det var godt, at jeg, jeg kunne godt få et... Jeg havde tre gårdtursmarkere derinde, øhm, sådan lidt på skift, hvor man så kan gå gårdtur med en, en anden person. Øhm, det var også godt for mig, skulle jeg jo, altså bare det at tale med et andet menneske, næsten lige meget, hvem det er, og hvordan der hvorledes, Bare det at have noget social kontakt til en eller anden, er, er godt. Øhm, så vi fik også trænet relativt meget sammen, øhm, specielt Marker 2. Vi øh, lavede forfærdelig mange burpees og spurter og øh, alle mulige ting, hvor vi virkelig var gode til at aktivere hinanden, altså sådan fysisk. Ja. Øhm, så det har vi helt sikkert også sådan reddet, altså, bragt mit humør op øh, et par, par skalaer, men jeg vil ikke anbefale nogen at sidde et halvt år i, øh, i Vesterfængsel, øh, ja. i isolationsforhold. Det er monster altså det er det, det er ligesom at være i koma, bare mens man er vågen. Man er sådan, du oplever ikke rigtig noget, og du kan ikke sådan rigtig ændre noget. Det er bare det samme og det samme og det samme, dag ud og dag ind, uden et enligt indhold. Fik det der nogensinde, altså da du sad i fængsel, fik det der sådan, det fik dig aldrig nogensinde afsporet for den vision, du så på? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg har sådan tænkt over det selv, at man tænkt, man kunne godt sidde der og bare tænke, at det det, jeg, det, jeg kan er det aldrig, og... aldrig igen. Jeg gør det aldrig igen, uh, jeg, jeg vil ikke uh, risikere det her, men altså et, jeg har jo gjort det igen, så der kommer jo noget, lige meget hvad jeg har tænkt at gøre under det ophold, men nej, jeg har faktisk, jeg synes nærmest, det har, det styrket mig at tænke på, at jeg sad derfor i min egen optik og har gjort noget, der var godt. Ja. Altså, jeg, jeg synes jo, jeg har gjort Danmark til et bedre sted, der er der andre, der synes, jeg har gjort Danmark til et dårligere sted, det, dem findes der mange af. Men jeg synes selv, jeg sad der med et sådan værdigt formål, og det var egentlig godt at tænke på, at ikke bare at tænke, at jeg sidder fordi jeg har brudt ind hos fru Hansen og fru Jensen og øh, frøken Frederiksen 14.000 gange. Altså, det tror jeg ikke, man kunne finde noget styrke i rigtigt, men jeg synes, Ej. jeg kunne finde noget styrke i, at der var en mening med, at de ting, jeg havde gjort. Var ja. der noget tidspunkt, du græd i fængsler? Nej. Mm. Det kan jeg sige, at øh, selvom jeg har fået lettere til tårer, som så... Nogle af 40-årige, så, så græder jeg ikke over det. Jeg, kan ikke, jeg græder ikke rigtig over min egen, øh, egen lidelse, synes jeg. Jeg kan ja, godt, altså, alle al mulige al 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 andre ting, der kan knippe en tårer over i fjernsyn og sådan noget, men jeg har aldrig, nej, det, det, det har jeg faktisk ikke rigtig. Øh, og ville vil jeg sige det, hvis jeg havde det, det, vil jeg måske nok, men det har jeg ikke. Nej. Det får mig, altså, alle det her, vi har snakket om i dag, Lars og dig som person, det får mig til at tænke på, altså, hvorfor du i virkeligheden gør det her. Og, fordi jeg sidder og tænker, at du, du gør det på en... Du gør det ikke engang på altså, global plan. Du gør det her på national plan og, og kæmper ligesom aktivisme for kun, kun 5-6 millioner mennesker. Ikke? Mm. Jeg, jeg, kan bare slet ikke få mig til at... Jeg kan ikke forholde mig til, hvorfor at du vil ofre så meget af dig selv kun i det danske felt, når det ikke er globalt set. det her? Altså, hvad, hvad er det, du håber du opnår til sidst med alt det her? Øhm, jeg er ikke... Jeg tror ikke, jeg er resultatorienteret på den måde. Jeg er sådan procesorienteret, og jeg er nok... Øh, jeg orienterer mig nok meget imod, at jeg godt vil have mening i mit liv. Altså, jeg vil gerne føle, at jeg har... Jeg kæmper for en højere sag. Jeg, jeg gør noget, som jeg mener er, er godt og vigtigt. Hmm. Øhm, så det er nok det, der egentlig motiverer mig, det er at... at føle en eller anden dybere mening med, med det, jeg går og laver. Øhm, og så det, at det er kun nationalt. Ja, jeg har faktisk overvejet sådan, burde jeg lave mit indhold på engelsk? Mm. Men jeg, er kommet, jeg jeg tror ikke, det vil fungere særlig godt. Jo, jeg er da sådan okay nok til engelsk, men der, der er rigtig meget konkurrence på engelsksproget. Mm. Øhm, på engelsksproget, YouTube og streaming og alt sådan noget i det hele taget. Så konkurrencen er mindre. Og så synes jeg også bare, at Danmark manglede indhold på dansk om politik, aktivisme, på, altså om den slags emner. Ja. Så det ville simpelthen bare være nemmere at bryde igennem, hvis jeg lavede alt mit på dansk. Altså vi kunne også sidde og snakke engelsk her, men der var særligt måske nogen, der vil se det, men jeg synes, det har en, en meget stor værdi, at man taler sit modersmål, og man man kommer bare tættere på kernen af sagerne, ja. når man ikke taler et fremmedsprog. Jeg synes, man, man udtrykker sig bedre, man føler det bedre, og man kan også sådan ligesom mærke at man sådan brænder mere for det så man sådan det passer jo også til det der med at du siger at du gerne vil have at øh, vi skal have de her mindre stater ikke? at du ligesom holder dig til nærområdet og ikke spreder ja. der for meget ud det her med at øh, princippet du siger med at vi skal være der skal være tusind forskellige øh, stater i Europa ikke? Jo. så det passer egentlig godt til det ja det, det jo det, det passer det egentlig meget godt ind i øhm, det giver mig bare noget at lave hmm. øh, at lave indholdet på, på mit modersmål, og sådan tale om ting, der er mere nært mig. Jeg synes også tit, man kan komme til at koncentrere sig rigtig meget om, øh, altså okay, så øh, taler jeg om valget i øh, Argentina. Det er også meget interessant, men jeg synes, det er meget mere interessant at beskæftige sig med ting, der er meget tættere på sig selv. Mm. Øh, jeg synes, der er mange, der sådan ruder sig ud i at koncentrere sig om ting, som de aldrig vil kunne ændre. Okay, jeg kan nok ikke ændre meget i Danmark, men hvis jeg sådan koncentrerer mig om hele verdens dårligdomme, det vil jeg ikke kunne rumme rigtigt, nej. tror jeg. jeg. Jeg koncentrerer mig om noget mindre. Har du tænkt dig at møde op til den næste, hvis du så bliver dømt i landets der? eller bliver man anholdt direkte efter, eller hvordan fungerer det? Øhm, nej, det gør man nok ikke. Altså, nej, Jeg har hverken tænkt mig at møde op i retten, eller til afsoningen, øhm, så det bliver nok bare sådan copy-paste, at, ja. at hvad jeg har oplevet nu, vil du forsøge at, at trække det længere ud, så? Altså vil du så forsøge endnu mere at ikke blive taget den her gang? Nej. Nej, jeg vil... Øh, jeg håber, at jeg bliver anholdt på Københavns Universitet, mens jeg sidder og har en eller anden matematikforelæsning i datalogi. Mm. Øh, det synes jeg det kunne være morsomt. Fordi ja, Kriminalforsorgen de har jo sådan, en, øh, ja, de har sådan, nogle, øh, sådan nogle overordnede paragrafer og målsætninger med, at folk de skal der uddannes øh, og sådan noget, og så kan det være meget morsomt, at de bare tænker, nej, det skal du i hvert fald ikke. Nu tager vi dig på universitetet og putter dig i fængsel. Jamen, er du ved at studere datalogi? Nej, fra, fra, fra nu her til sommer er jeg. Hmm. Øhm, jeg var optaget sidste år, og nu skal jeg så søge igen for at komme ind den her gang. Ja. Øhm, så ja, jeg kommer sandsynligvis øh, ind. Jeg har karaktererne og, øh, og fagene til det og sådan noget. Øhm, så jeg ved ikke, om de forbarmer sig over mig og siger, så kan du afsone i fodlænk eller et eller andet, men sikkert ikke. Jeg ja. forventer at skulle sidde i fængsel igen. Hvad er, øh, øh, til dem der ikke ved det, hvad er datalogi? Det er det der på engelsk hedder computer science. Det ja. er en del matematik og en del programmering sådan blandet sammen. Det er sådan Man, man laver, bliver bare udvikler, ja. altså softwareudvikler. Ikke fordi jeg sådan forventer at arbejde særlig meget som softwareudvikler. Jeg synes bare, feltet er interessant. Mm. Min, øh, mange af mine venner har studeret datalogi, og jeg studerede selv lidt, da jeg sad i fængsel, altså bare de bøger, jeg kunne få fat i, og der kunne blive skrevet ud til mig og sådan noget. Mm. Øhm, jeg tror, det er vigtigt, at jeg har noget at lave og det er jo ikke fordi jeg sådan nødvendigvis er særligt stresset i min hverdag, så bare det at have noget at stå op til og og øh, lave og blive klogere og sådan noget det, det kan jeg egentlig godt lide ideen om. Jeg har set rigtig mange altså begyndende øh, især unge mennesker og at vil gå den her vej og studere øh, datalogi og, og lære kode og sådan noget. Jeg synes også det er enormt spændende, så, så det kan jeg godt forstå du vil. Altså det er jo ikke sådan noget hvor man bliver lært at du skal tænke på den her måde. Du får jo det stadig direkte værktøjer ved det her. Ja, præcis. Det er jo en af de uddannelser, hvor man faktisk altså, kan gå ud direkte og få et job efter. Det er jo ikke ligesom at studere sociologi. Altså, hvis du har en bachelor i sociologi, så er der nok ikke nødvendigvis så mange, der vil give dig et arbejde. Men hvis du har en, dat en, bachelor i datalogi, så ser dine muligheder ret lyse ud. Så hvis man sidder derude og godt kan lide computer og lidt matematik og sådan noget, jamen så er det da en, virkelig en hurtig måde at kunne tjene ret mange penge på. Fordi efter tre år, altså selvfølgelig efter gymnasiet eller HF, så er du altså... Øh, bare ind på hmm. arbejdsmarkedet med sådan en relativt stor startløn. Begynder du at øh, studere det her, fordi at du tænker, at du kan bruge det i din aktivisme, eller forestiller du dig, at du, øh, du vil have et almindeligt arbejde inden for det? Jeg forestiller mig faktisk, at jeg kan bruge det i min aktivisme. Der er ja. rigtig mange ting, både inden for kryptovaluta og også inden for AI, som man vil kunne bruge meget, meget aktivt til at blive en meget effektiv aktivist. Hmm. Altså, bare AI kan jo lave virkelig mange ting. Den kan jo generere billeder, øh, generere øh, avis, avis øh, tekster og artikler og sådan noget sådan du vil kunne lave. Rigtig mange spændende ting som politisk interesseret, om du så er på den ene eller den anden fløj. Øh, med med de værktøjer man kan lære øh, på sådan en studie. Kan du allerede kode en lille smule foran? Ja, det kan jeg godt lidt. Ja. Jeg har siddet og været med kode det sådan nogle det hedder projekt Euler. Ja. Øhm, det er bare sådan en algoritmisk kursus. Sådan, okay, Mark, find ud af, hvad de første, summen af de første tusind primtal er. Sig, sig, det tal til mig, og det kan du ikke finde. At du kan godt sidde og prøve at regne det i hånden, men det er langt nemmere at skrive en algoritme, der regner det ud. Ja. Og så kan man sådan sidde og øve sig på den type opgaver, der sådan virker... De virker spøjst, ikke? Men det, det gør, at man kommer til at kunne tænke på en bestemt måde. Jeg er lige begyndt at bruge et, det ved jeg ikke om, det er der sikkert nogen af lytterne, der bruger men jeg ved ikke, om du bruger det, et program, der hedder Notion, hvis du ved, hvad det er. Nej. Det er sådan et produktivitetsprogram, forestiller Google Docs og Excel og alt sådan noget, plus kodning blandt sammen i et program. Okay. Det er også det, jeg bruger til ligesom at holde overblik over, hvad jeg skal stille ejer spørgsmål og så videre så har jeg en database og alt muligt. Så det er sådan lidt nørdet, og da jeg begyndte at bruge det, så var jeg sådan lidt i starten, fuck, man skal lære meget men jeg er blevet hugt af det også. Så jeg synes jo lige pludselig også, det her det er mega spændende. Men jeg aner ikke en skid om det. Så jeg starter fra scratch øh, ja. og starter ligesom med det program. Men du kan bruge det til at lave hjemmesider med også. Okay. Så det, er det, der, det er meget standard kodning, der er inde i det. Ja. Men, øh, men det er også, jeg er også begyndt at synes, det er spændende. Så det var bare interessant, at du sagde det. Ja, men det er et interessant område. Altså, der findes mange interessante områder, som man først kaster sig over ting. Også man kan studere på universitetet. Altså, der er... Når man begynder at finde ud af, hvor meget der er at vide, så ved man bare, altså, så ved man så ufatteligt lidt selv, altså det er kun en splint af det, der er at vide, at man egentlig ved, og det, ja, det gør en sådan lidt ydmyg på en måde, fordi mm. der er godt nok øh, meget derude, som man aldrig nogensinde kommer i nærheden af og kunne vide noget om, eller have intelligensen til at vide noget om, eller sådan, ja, det gør en meget ydmyg, synes jeg. Jeg har fyret det her quote en gang før i podcast, men jeg kan godt lige fyre det igen, det passer meget godt til det, du siger, at hvis du tror, du ved alting, så ved du ingenting, altså fordi man, der er, der er så mange ting, og, og den menneskelige hjerne er bare begrænset, ikke? altså i forhold til, hvad vi kan få af viden. Jo, og jeg tror, at det, det korrelerer rigtig meget med, at mennesker, der ikke er særlig begævede, de, de overvurderer tit, hvor mm. meget de ved mennesker, der er rigtig begavet. Jeg siger ikke, at jeg er sådan super, super begavet. Men altså, man, det er sådan en donning kruger kurven Sådan Jo mere du ved, jo, jo, mere kan du bare se ud i, i horisonten og se, okay, det, det bliver umuligt at kunne vide alt. Men hvis man sådan bare render rundt ned på, på jorden som sådan tissemyrer, så, så kan man godt bilde sig selv ind, når man ved en frygtelig masse, hvor, man i virkeligheden ikke rigtig har nogen idé. 100 procent. Um... Det vil sige, jeg skal lige snakke med dig om, om nogle ting, Lars, inden vi, inden vi slutter helt af. Der er to spændende ting, vi ikke har fået med, og nu ved jeg godt, at vi, vi har snakket en del tid. Men et emne, der er lidt spændende, det er, at du ligesom er skattebenægter. Altså, du, du mener skat og teori. Ja. og du nægter at betale skat, og du har lavet mange af de her sjove videoer inde på, øh, på YouTube, hvor du har lavet din forskudsopgørelse og bare skrevet en masse nital eller nultal <laughs> ja. eller et eller andet. Ja, det er jo dumt at gøre, hvis man er ikke vil betale skat, men jeg ville bare gerne have sådan et slagsmål med skattemyndighederne, så jeg skal jo bare ni, altså en lang sekvens af nitaler i, uh, hvor meget har du tjent på børnepasning i år, om jeg har tjent 999 milliarder, altså... Uh, ja, jeg har lavet forskellige ting, og jeg har prøvet at betale min skattegæld kontant ved at ringe rundt til skattes, forskellige skattestyrelser, og mm. høre, om jeg ikke kunne betale min, øh, min skat med sorte penge, og så bare høre dem blive helt øh, sådan befippet øhm, Så jo, jeg har, jeg har også lavet forskellige ting i den retning, så øh, jeg benægter ikke skat på den måde, at øh, jeg benægter ikke, at det ikke eksisterer. Det gør det desværre, men jeg vil bare ikke betale til min egen undertrykkelse. Jeg gider ikke betale for anpg kamera jeg gider heller ikke betale for krig i Mellemøsten, jeg gider heller ikke betale for, at Mette Frederiksen lukker landet ned, og sådan noget, så... Jeg vil helst finansiere det hele så lidt som muligt, mm. men, men bare det, at man bor i økonomien og putter brændstof på sin bil og sådan noget, det gør jo, at man betaler en masse indirekte skatter. Så når folk siger, at jeg ikke betaler skat, eller når selv siger, at jeg ikke betaler skat, så er det jo ikke helt sandt. Så betaler jeg jo nok adskillige 10.000 viser kroner, om ikke 100.000 viser kroner om året i virkeligheden, både i moms og i afgifter og mm. i indirekte boligskatter og alle mulige ting. Så jeg prøver at lade være, men det lykkes ikke så godt. Men kan du så eje noget overhovedet, altså, øh, hvis du ikke betaler skat? Nej. Du er heller ikke få SU, så, når du studerer datalogi. Jo, det tror jeg godt, jeg kan. Det tror jeg faktisk, jeg er nødt til at søge om, fordi at det er en, øh, en af deres argumenter for at ville sætte mig i fængsel. Øh, det er, at de kan se, at jeg ikke har en øh, forsørgelse. Mm. Så det at øh, få SU for mig vil gøre, at de måske ikke vil putte mig i fængsel. Så øh, det kan jeg sådan set godt søge, men jeg ved ikke hvor meget af det de vil tage Ej. til at betale min skattegæld. Men du er ret i, at jeg kan ikke eje noget på papiret. Jeg kan, jeg kan ikke have det her hus. Det er, ting, det er øh, tingløst i markt hmm. navn. Øh, Det kan jeg ikke have, fordi Ej. så er der bare nogen der siger snup. Yes. Det er vores nu. Så det er det er sådan, hvad skal man sige, udfordring ved at ligesom have de her, den her modstand til, til systemet og, og være ind i det. Så så det er det jo en ulempe at man ikke kan eje noget altså på papiret på papiret ja. ja. Det er øh, helt klart. Altså hvis jeg min min største drøm i verden var at eje en villa og en Volvo XC90. Øh, mm. I med navn, at det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Lars, altså, øh, hvordan tjener du det egentlig penge? Det, det er der jo, skal mange... have mad på bordet og, og så ja, videre, jeg ikke? Jeg, øh, jeg som man kan se så øh, er jeg ikke ved at dø selvom jeg har tabt mig lidt i fængslet. Um, jeg købte bitcoins i 2011, det har gevaldigt på min økonomi. Um, og jeg har også, jeg har tjent, og jeg tjener lidt på, uh, altså podcasts og uh, i forhold til Subscribestar og sådan noget. Og gør du stadigvæk det nu, eller hvad? En lille smule, men ikke særlig mm. meget. Um, og så har jeg også handlet med noget kryptovaluta, altså uh, købt og solgt, um, hvilket også er svært at opdage, når man gør det for kontanter og sådan noget. Ja. Så jeg har en meget stor og solid opsparing. Det har hjulpet mig rigtig meget til at give mig friheden til at lave nogle af de ting, jeg gør. Og så også på den anden side, så bruger jeg heller ikke særlig mange penge. Jeg har ikke, jeg synes ikke, jeg har særlig ekstravagante vaner. Er jeg har en bil, er jeg bor der i en lejlighed. Men altså, det er ikke fordi... Jeg skifter ikke bil hver tredje år. Jeg har ikke et kæmpe hus. Jeg har ikke fem børn. Jeg har ikke... Øh, jeg vil lige ved at sige, at jeg ikke havde så stor gæld. Det har jeg jo til skat, men det anerkender jeg jo ikke. Øhm, så på den måde, så lever jeg også sådan lidt jeg ved ikke, asketisk. Har du hørt det ord før? Det er sådan, ja, jeg har hørt det før, ja. religiøst betinget sparsomlighed, kan man næsten sige. Øhm, storisk måske. Også ja, der, der er sådan ja. en sammenhæng mellem storisk og askese og sådan noget. Øhm, så jeg, jeg har ikke et stort ønske om at leve meget bling-bling. Altså, jeg behøver ikke at have en kampvogn og et slot nede i Schweiz som andre mennesker måske har. Og det er også fint. Og jeg, jeg kan godt, godt se, det, Nicolaj, fede, det fede i at have de ting, men det er ikke sådan, jeg lever uden. er mm. ikke, øh, altså, hvordan, har du har ikke et dankort så? Ikke lige nu, nej. Ej. er det bare kontanter, du så betaler med, eller er det sådan en bitcoin dankort du lige... Øh... Øh, nej, lige nu er det kontanter. Ja. Øh, jeg vil lige være at prøve at finde, om jeg kunne finde mit kontant wallet, men det ligger i mit jakke, som ligger et andet sted herinde. Øh, men kontanter kommer man en, en, en et stykke vej med. Men ja. der er selvfølgelig noget husleje og sådan noget, der skal betales på en måde, der ikke er kontanter, og det klarer jeg så på en anden måde. Det ja, men det går, det går faktisk. altså Min mor sagde jo en gang til mig, Lars, du kan jo ikke leve af sort penge. Det, dengang jeg var helt barn og sagde bare, øh, åbenbart havde jeg sådan en lidt anarkistisk tendens dengang, noget med, så ville jeg bare tjene alle mine penge i sort. Øh, og så sagde hun sådan, det kan man ikke. Sagde, jo, det kan man godt. Det, det kan man faktisk godt. <laughs> I proved you wrong, mom. <laughs> <laughs> ja, det, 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 det hele har bare handlet om at vise min mor, at man godt kunne leve af sort penge. Hvad siger dine, nu ved jeg selvfølgelig ikke, om de stadig lever, dine forældre, men hvad, hvad siger de egentlig, din familie, til al den her øhm, livsstil, du har? Jo, de, mine, begge mine forældre lever stadigvæk. Øhm, de er nok ikke enige, men Nej. de, som jeg plejer at sige, de elsker mig til synligheden alligevel. Altså, der er nogle ting, at øh, nogle mennesker gør, også i ens nærmeste familie, sådan er, ja, man er sgu ikke så enig med det, men ja, okay, du er familie, så det går alligevel, så... Det er nok det mest på den måde, det kører. Ja. Øh, så men forstår vi... de det? Mm, ikke helt til bunds, tror jeg. Vi, ja. det, vi har aldrig taget sådan en politisk diskussion. Øh, det tror jeg heller ikke, de har sådan specielt meget lyst til i virkeligheden. Øh, de accepterer bare, at sådan er det, og øh, de har savnet mig rigtig meget til synligheden øh, i forhold til, hvad de har øh, givet udtryk for, mens jeg har været i fængsel. Så det er jo et, et godt tegn, kan man sige. Øh, men jeg vil ikke sige, de forstår mig ikke, eller de er det ikke, de accepterer det bare. Lars, jeg, på jeg har fucking mange andre emner, men vi har snakket i, i to timer nu, så jeg tænker, at så må vi tage en par to en dag, fordi der er mange emner, jeg kunne blive med at snakke med dig om. Men jeg synes, at det har været spændende. Det har været godt at være med, og ja, det er jo første gang, jeg sådan får lov til at, at tale frit fra leveren, siden jeg i virkeligheden kom ud. Så det har været en fornøjelse. Det var fornøjelse, Lars. Tak fordi du kom. Tak.